Tak. Wow. Ja, tak. Og lad os starte, som vi plejer. Velkommen til På Stribe. Vi er Cleo Søndergaard. Andreas Illum. og Christopher Greenford. Og i hvert afsnit og live-afsnit tager vi med ind i de mørke og forstå ved menneskeheden og vores fælles verden. Ja, og det her er jo faktisk afslutningen på vores lille mini-tur. Altså, hvis der er 3 shows, så er det en tur. Det fik vi at vide. 2 shows, så er det bare 2 shows, men 3, så er det en tur. Og jeg vil sige, altså Aarhus, ikke? Altså, det er det rigtige sted at afslutte, ikke? Prøv lige at se, altså, på sådan en sal her, ikke? Vi var i Odense, et fint show i Odense. De kaldte det et teater. Ja. Det var en café. Det var en café. Ja. Og så afslutter vi i Musikhuset. Altså jeg ved ikke, om I ved det. Nu læfler jeg selvfølgelig lidt, men jeg er født og opvokset i 8.000 år C. Jeg har boet inden for Ringgaden de første 25 år af mit liv. Så jeg er aarhusianer. Og altså... Der kom et wow, det synes jeg faktisk var meget fedt. For lov til at afslutte... Var det et wow, det er sejt, eller wow, han tør sige det? Ja, præcis. Men at få lov til at optræde i Musikhuset, det er fuldstændig sindssygt. Altså med akustik og så videre, ikke? Altså, Vi læste meget om det på nettet. ja, der skulle være en enestående akustik herinde. Altså man kan næsten... Altså, I could be brown, I could be blue, I could be violet sky, I could be hurtful, I could be purple, I could be anything you like. Altså... Det... Vi kom til at sidde og se en åndssvag video på vej herover, og I kender den nok. Vi blev grebet af stemningen. Og så blev vi simpelthen nødt til at prøve det. Vi har en rigtig god historie til jer. Vi vil starte fuldstændig som vi plejer, ikke? Jo, med starten. Howard Barton Unruh. Er der nogen, der ved, om det er? Unruh. Howard Barton Unruh. Nej? Jo, måske lidt. Måske. Ja. Men altså, okay. Det skal I ikke være ked af, fordi der var heller ikke... Nej, vi har faktisk haft en. Der var en, der kendte den i Odense. Det er den eneste. Ja, som også har været en jurastuderende, eller var lige blevet færdig, og som interesserede sig meget for alt det her, ikke? Og som har været interesseret i det, siden hun var barn. Okay, ligesom alle de andre sidder her. Altså, nå. Howard er født den 21. januar 1921 i East Camden, New Jersey. Og nu ved jeg ikke, hvor mange af jer, der ved noget om Camden, New Jersey, men Camden er konsekvent og dengang til nu nummer 1 i kriminalitet i hele USA. Altså, Camden får Gellerupparken til at ligne Marselisborg. Lige nu ligger den nummer 14 på top 100 mest farlige byer i USA. Sandsynligheden for at blive myrdet i Camden er 10 gange større end noget andet sted i USA. Sammenlignet inden for USA. Ja, altså i USA, ikke? Ja. Det er et lortested. Hans far, Samuel Shipley Unruh, han har arbejdet som lidt af hvert. Han er chauffør, han er handyman, han er taxachauffør, han er tankpasser, han er automekaniker, og så måske et af de bedste jobs, vi har haft nævnt her i På Stribe. Han er det, der hedder dredger. Det er en person, der trækker vod i søer og i kanaler og floder efter potentielt værdifulde ting. Det minder om, du så det nok ikke, Andreas. Da vi kørte hen op til færgen i dag, ikke, på Sjælland, der rendte der sådan 7-8 tosser rundt med deres metaldetektor. Ja. Ude på en mark, hvor alle andre også har gået, skal lige sige, de sidste 30-40 år, sandsynligvis her, ikke? Og den var nypløjet og så videre. Det er lidt det samme. Ja, altså det vil svare til, at man går ned i åen og ser, hvad der ligger dernede, ikke? Ja. Samler alle cyklerne alle cyklerne sammen. Og sælger dem. Hans mor, Frida, hun er født Frida E. Volmer, og hun er til at starte med hjemmegående husmor. Han har en lillebror, James, som er 4 år yngre. Og det er Camden, så der er ingen penge. De er fattige. Og de kommer sådan set heller ikke fra velhavende familier, hverken Frida eller Samuel. Så Samuel, han er en simpel mand. Almindelig udseende og intelligens. Han arbejder hårdt, men han er sådan en rigtig klassisk 1920'erne mand. Han viser ikke nogen følelser.
James er, altså lillebroren, han er meget mere som det, man kalder en rigtig dreng. Ikke? Altså specielt fra 1920'erne. Nemt, der kommer hjem med skrabede knæ og sådan noget. Ikke? Ja, rough and tumble, ikke? Rough and tumble, ikke? Howard, han er lidt mere følsom. Og han er rigtig meget en mors dreng. Yeah. Så selvfølgelig, så kan faren Samuel, han kan meget bedre lide James, end han kan lide Howard. Og sådan noget, det sætter ikke nogen det gør det. Okay. Fordi han siger det jo også højt, og faren er jo en træmand. Så når vi har en følelsesmæssig og fysisk fraværende far, som også er nedgørende, så skal vi jo helst have en mor, som kan finde en balance og beskytte storebror fra far. Mm-hmm. Og samtidig sætte ordentlige grænser for den her søn, så han ikke bliver alt for symbiotisk og har alt for meget separationsangst til mor for at beskytte sig fra onde far. Og nu er vi jo i 1920'erne, det er det patriarkalske samfund stadigvæk, men selvom vi er der, så påvirker det stadigvæk. Ja, og det her det er jo endnu mere, end det ellers ville være på det tidspunkt. Ikke? Yes. Altså, Samuel snakker om Howard som værende ikke normal. Mm. Ja. Det siges også, at Howard er en lille smule langsomt udviklet. Og jeg skal lige huske, Andreas, de sidste par gange, vi har sagt det her, ikke? Ja. Nu kan vi se folk rent faktisk, men mange af de yngre møder, vil jeg gætte på derude, de plejer at kigge sig lidt, og folk kommer op og spørger lidt bagefter. Ja. Så vi skal lige være lidt forsigtige, fordi det er sent udviklet. Hvad var det? Ja, altså, Howard går ikke og taler ikke, før han er 16 måneder. Og vi snakker ikke i fulde sætninger. Han siger ikke et eneste ord, før han er 16 måneder gammel. Og det gør ikke en seriemorder i sig selv, men bare vent. Men... Er der nogen, der føler sig tro? Nej, ikke noget. Har der været? Nej, ikke noget. Ikke noget. Men han havde også en forsinket motorik, er det ikke også? Jo, og han har en, hvad er det, de siger? Han har en forsinket pottetræning. Ja. Forlænget pottetræning. Forsinket, ja. Kald det, hvad du vil. Han er meget længere om at smide blæn. Ja, yes. For at sige, ikke? Så han er forsinket sprogligt, han er forsinket kontaktmæssigt og motorisk. Mm-hmm. Så allerede der kan vi begynde, når vi tænker på børnepsykologi, der vil jeg kigge ind i noget autismespektrumlidelse. Fordi det er kendetegnet ved, at de er lige et halvt til et helt eller mere forsinket. Ved at der er noget, der slår ned, og så er de meget forsinket aldersmæssigt på nogle områder, og fuldstændig med på nogle andre områder. Så allerede her begynder jeg at mistænke noget autisme-lignende. Mm-hmm. Men skal vi køre noget mere? Jo. Han har heller ikke rigtig nogen venner som barn. Han holder sig rigtig meget for sig selv. Han lader ikke rigtig nogen komme sådan følelsesmæssigt tæt på ham overhovedet. Andre end hans mor. Nej. Han har en helt ufatteligt stærk moderbinding. Det er simpelthen sådan, at når moren, der er helt lille, da han bliver fuldt i skole, så skal hun aflevere ham til læreren. Altså simpelthen se ham gå ind ad døren og lukke døren efter sig. Ellers, når hun vender sig om og går hjem af, så følger han bare efter. Mm. Så vil han med hjem igen. For nu har jeg været her, det var det. Ja, så. Det er den sande grund til, at de der låge lukker op. Ja, lige præcis. Det der. Ja. Hvad er sådan en lejr for børn? Det er ham, de er lavet til. Det har du også, eller hvad? Nej, det er ham, de er lavet til. Okay. Nej, så vi kan se noget blanding mellem noget separationsangst. Ja. Og vi ser også, at han er tilbagetrukket for andre. Det kan man sagtens være også, hvis man har autisme, fordi man er simpelthen ikke interesseret i andre mennesker. Det er ikke fordi, at han rigtig gerne vil de andre børn, og bare kikser helt vildt. Det er bare fordi, der er en afstand. Det er kun mor, der dur. Ja, det er simpelthen ikke interessant, de andre. Nej, præcis. Det er jo bare redskaber, man er sammen med, som man skal tåle. Ja. Jeg kan ikke være tænkt, er det mere politisk korrekt at søge giftes med mor, Andreas? Ja. Ja, vi går bare i gang. Nej, ja, nemlig. Så vil jeg gifte. Det er virkelig internt. Er der nogen, der kan huske det afsnit? Tak. Og jeg vil gætte på, at de fleste af dem har hørt de fleste af vores afsnit, så de kan... Ja, det. Og har læst anmeldelserne, og jeg ved ikke hvad. Jeg har læst anmeldelserne især. Bare roligt, vi snakker ikke om dværge i dag. Jeg var ved at lave verdens dårligste joke med kort. Jeg er også på sent udviklet. Og dværge og sådan noget før, men jeg lod den være. Det går ikke? Det her det bliver optaget. Video og lyd. Ja, bare lige så I advarer, der bliver også optaget video. Så hvis I sidder med jeres mobiltelefoner, så kan vi se det på videoen. Ja, filmet med ryggen. Og det er ikke en joke, det stod vi faktisk og snakkede om derude. Man kan se det hele. Og nummererede pladser, ikke? Ja, så vi ved, hvor I bor.
skal i hvert fald komme til. Nå. Ja. Du sagde, hvad hedder det? Udviklingshæmmet? Nej, det sagde jeg ikke. Nej. Det er noget Okay, andet. Andreas, det er lige før den er unfair selv for dig, den der. Ej, okay. Du var i gang. Ja. Han er på spektret. Det er han. Uden tvivl. Vi mistænkte noget autisme-spektrumforstyrrelse før. Ja. I det nye system, så kommer det til at hedde mild, mellemsvær og svær autisme. Men der er også de andre typer fra det gamle system, som vi er ved at give slip på. Og der har jeg vurderet, at det lugter lidt af det, der hedder GUA forkortet. Det er gennemgribende udviklingsforstyrrelse 2. Og det er en autismespektrumlidelse, hvor der også er angst indblandet. Så der er det mindre klassiske angstsymptomer, undskyld, jeg har lige været forkølet. Og så er de især udfordret på det sociale samspil og på kommunikationen til andre. Og så har det her lidt særegne, som lugter lidt af noget schizotypisk, men ikke er det. Nemlig at de mistolker andres kommunikation med dem, og de er mere mistænkelige og misfortolker, hvad de siger. Så de er... Så altså, hvis man ikke er i stand til at tolke andres signaler særlig godt, men man vil have man vil tolke dem negativt, hvis man mistolker dem. Ja, lige præcis. Så det er lidt ængstligt og lidt paranoid på samme tid. Ikke? Altså, det lyder som en super god kombo. Sådan. Yes. Og en af de her typer, vi snakker om. Han kiggede på mig på en bestemt måde, det er garanteret, fordi han ville tage den der ting fra mig. Ja. Det kunne det være, hvis vi er i børnealderen. Ikke? Men GUA, den er også kaldt, når vi kigger på ICD-10 fra 1968. Det er godt nok 40 år efter, men det her, den optræder første gang. Der bliver det kaldt for infantil grænsepsykose. Så det er derfor, det er bare voldsomt rigtig ord, voldsomt, man ikke? Altså. Man kalder også retarderet for idioter i det diagnosesystem, så... Men... Jeg siger ikke noget. Nej. Men jeg synes, ordet grænsepsykose beskriver det ret godt, fordi det er lidt en blanding mellem... Der er nogle små, diskrete træk fra skizofrenien og psykoserne. Det der mistænksomheden, det paranoide, den der overvågningsfornemmelse. Og infantil betyder det hos børn. Men det kendetegnes ved, det er angst, usædvanlig frygt eller fobier. Impulsivitet, det er jo det der med, at der skal stå en og hive ham væk fra skolen, ikke? Ellers så er han så impulsiv, han bare drøner efter hende igen. Det er det, jeg gerne vil nu. Yes. Ja. Der er hyperfølsomhed. Han er jo ikke en rigtig dreng. Så det vil sige, at han bliver sikkert overstimuleret ret nemt, eller skærmer sig lige pludselig, bliver meget ked af det, eller meget bange. Så har han en forstyrret realitetssans, tvangstanker og psykoser. Yay. Og tvangstanker, det er jo ikke nødvendigvis den der klassiske OCD, tænd og sluk for kontakten 10 gange. Det er også en trang til at ville styre sine egne tanker, og gå så meget op i detaljer, at det kan tage over. Man bliver meget detaljeorienteret. Det vil vi måske, det ved vi ikke. Det er vi stiftsbekendtskab med det om en 5-10 sider. Manglende evne til at bevare og indgå i relationer til andre. Og så har vi begrænset evne til at forstå andres følelsesmæssige reaktioner. Så de forstår det ikke, og de er ikke rigtig interesserede i det heller. Det er noget, der ligger uden for dem selv. Og så har de en meget springende tankegang, og virker meget irrationelle. Det lyder som op til flere af os heroppe. Ja. Mest dig. Jeg har indrømmet det for længst. Det er jeg, der har hørt det. Jeg ligger et eller andet sted her. Nej, du skal lige vente om. Det er nemmere, hvis du... Nu gør du det igen med at gestikulere i en podcast, Christoffer. Ja. I know. Altså, det er nemmere for jer, men... Okay. Men det her, det er ting, vi allerede kan se ved 6-årsalderen, Ja. 7-årsalderen. Prøv at holde det in mente til senere. Ja, yes. Vi skal nok minde jer om det, når vi når til, hvor tydeligt det bliver. Og vi er kommet til 30'erne. Og 30'erne i USA, som vi nok kan huske, det var ikke verdens bedste tidspunkt, hvor depressionen satte ind, og økonomien var dårlig, og faren derfor måtte arbejde mere og mere, fordi uanset hvad, så var det jo stadigvæk de gamle familiemønstre. Så mor, hun arbejdede jo ikke på det her tidspunkt. Nej. Ikke hjemme. Nej. Hun passer børnene. Så han rejser længere og længere væk for at finde det her arbejde. Og når far er ude, Så leger katten på bordet. så leger Howard hos mor. Ja, okay, du får det til at lyde upassende. Okay, ja, altså... Når far ikke er hjemme, så sover Howard
i sin mors seng. Ja. Og hvad er det nu, Howard ikke bryder sig om natten, når han sov? Howard vil gerne han vil gerne røre ved sin mor. Ja. Men ikke på en upassende måde. Tak. Jeg ved godt, hvad jeg tænker. Altså, han vil gerne have fysisk kontakt. Ja. Han vil gerne lige have hånden sådan på, eller lige sådan benet opad, mens han ligger ved siden af sin mor. Og vi prøver altid lidt den der for at se, både hvor gamle I er, og hvad I kan huske med det der med Betty. Mommy, Betty. Nej. Okay. Hvis I ikke har set Little Britain, så skynd jer hjem og gør det igen, fordi det er meget den symbiose, vi snakker om her. Ja, den var blevet, ja. Altså, og det er den der med, at jamen, moren, så trækker hun lige benet til sig, og så Howard, han laver den der, og så kommer altså han følger bare efter, ikke? Men er det ikke også noget med, at han ikke rigtig er den vildeste med sådan noget som pyjamas og sådan noget også? Ja, han sover helst nøgen, når han sover. Ja, altså vi skal have den med. Men det handler jo også om hans angstniveau i kroppen og hans nervesystem. Jeg troede faktisk, det er derfor. Okay. Jeg plejer altid fuldstændig at wrap mig ind som en burrito, for jeg ligesom kan føle det ydre. Nej. Altså, hvad er det? Man kender ikke noget til vi har privatsessioner ved siden af, bare roligt. Altså, grund til, at vi er med. Jamen, det kan berolige nervesystemet at få hudkontakt eller få kontakt med et andet dyr. Jeg tror simpelthen, det er det, der foregår. Et andet dyr? Ikke ligge nøgen med et dyr. Ja, det er derfor, jeg er hunden. Vi fik jo heller ikke sagt, det gør han jo så selvfølgelig, indtil han er 14. Ja. Han er det ene dyr, moren er det andet dyr. Nej, jeg siger bare, at det handler om hans separationsangst, hans manglende impulskontrol. Ja, og han, Samuel, faren, han kommer hjem indimellem, og han bare fortsæt. Hader det. Ja. Af en eller anden grund, så hader han det, når hans 12-årige søn ligger nøgen ved siden af hans kone. Fucking heller ikke et godt look at komme hjem til, vel? Du har ikke børn, Kristoffer, du ved ikke noget. Hvad? Du har ikke nogen børn, Kristoffer, du ved ikke... Ikke for tiden. Nej, hvad hedder det? Jamen, jeg har ikke fået lavet den der love endnu. De kan nå. Hvad? Det bliver ikke det her afsnit, vi sender ud. Det er det. Faren er i hvert fald... Han er utilfreds. Han synes ikke, det er fedt. Så en dag... Nej. Jeg vil bare lige indskyde... Har du lige indskudt sætningen der? Ja, det har jeg. Okay, kom med det. Fordi at når du har et barn med de her særlige vanskeligheder, så har du brug for at tilbyde barnet noget ret særligt. Ja. Det vi har her, det er en træmand. Okay, vent lidt. Noget ret særligt. Ja, kom med det. Vi har en træmand, som er jaloux på faren, følg nu med for helvede. Sin søn. Nej, jeg gider ikke hyldes ud af det igen. Ja, vi gør det altså meget. Han har brug for tydelige rammer. Ja. Han har brug for forberedelse på forandringer. Han har brug for opmuntringer og ros, når han gør tingene godt. Han har brug for små overskuelige sociale udfordringer. Han har brug for accepterende og anerkendende omgivelser. Ja. Han har brug for forståelse for hans særegenhed. At forældrene kan skifte perspektiv. Og han har brug for konstant, forudsigeligt, og at tingene bliver indøvet. Og så et skældudfrit miljø. Ja, det har han ikke. Fordi hvis ikke de her ting lever op til det, så bliver hans symptomer endnu mere forstærket, og han får endnu flere nedsmeltninger. Han bliver endnu mere utilfreds, og kan kæmpe endnu mere imod. Ja, det... Du bør ikke kigge sådan på det. Nej. Ja, vi er færdige. Må jeg ikke lige sige her, fordi Andreas, det er dig, der har skrevet den her del. Ja, jeg har skrevet det her. Hele vejen. Jeg har holdt den i mig. Men det lyder som starten på en eller anden form for lægeroman. Indtil en dag, da Howard er 12. En varm august tidlig morgen. Samuel kører taxa hele natten, og Fred vågner op ved, at Howard ligger sig i sengen ved siden af ham. Han begynder at tage sin pyjamas af, netop som Samuel kom ind ad døren. Jeg kan godt lide det. Kan ikke forstå det. Er det den kælende stemme? Jo, det er først nu, det går op for mig, hvad du egentlig har skrevet. Prøv at det er min fantasi. Vi gik glip af det sidste. Hvad hedder det? Altså, det skal jo ikke læses med en kælende stemme, Kristoffer. Okay, vil du prøve? Nej, hvad hedder det? Det Kristoffer prøver at sige. Det Kristoffer prøver at sige, det er, Howard er 12 år gammel. Ja. Og faren er ikke hjemme. Og han lægger sig ind. Han vil lægge sig ind. Tidligere om morgenen vågner han, lægger sig, okay, jeg lægger mig ind til mor. Far er ikke kommet hjem endnu. I det han sidder på sengen
og tager pyjamasen af, træder far ind ad døren. It's not a good look. Nej, præcis. Altså, så faren bliver pissesur. Ja. Og så siger han, hvis det her sker igen, så går jeg. Tænker Howard. 3 dage senere. Så sker det selvfølgelig igen. Så kommer faren hjem fra arbejde, efter at have kørt taxa hele natten. Og da han kommer hjem, så ligger Howard på hans plads i sengen. Og det er ikke den store, nu vil jeg skilles, I ser mig aldrig nogensinde igen. Det er mere, ved du hvad, jeg har altid ønsket mig, jeg vil gerne arbejde på et skib. Ja. Jeg stikker til søs. Jeg sætter til søs, og så får han simpelthen, han tager arbejde på et skib, og sejler væk et halvt år gangen. Og han er kun hjemme fra dag af, er han hjemme måske en weekend, eller en enkelt overnatning, men han bor ikke i deres lejlighed længere. Resten af Howards liv. Ja, fordi de bliver aldrig skilt. Nej, de bliver ikke skilt. De bliver separeret. Men det siger igen noget om Howards rigiditet. I forhold til, at jeg vil ligge sammen med mor. Ja. Far er irriterende. Han arbejder lidt imod mig. Jeg må gøre noget, så han blander sig mindre. Fint, det sagde han. Det gør jeg. Altså, det er det her med nedsat mentalisering. Ja, så det er et spørgsmål, om han faktisk har, om han bare tænkt, tror du, han har tænkt så langt som konsekvensen af, hvad det er, han gør det? Ja, på en eller anden måde, så tror jeg også, ikke? Fordi det er jo det der med, at da Samuel så pakker sine ting for at stikke til søs, altså faren, så siger Howard, han kommer ikke tilbage. Han ved det jo godt. Så jeg tror det også 12 år gammel. Men jeg bliver set værre. Ja. Absolut. Jo, men det er mere det med, at han står bare i døren, og han er dårligt nok ked af det. Det er mere bare, han kommer ikke tilbage. Ja. Men hvis du ikke interesserer dig for en andens følelsesliv, og du har svært ved at læse andre, og han har sagt noget, der er meget konkret, som at, jeg gider ikke vende tilbage, hvis han ligger der i sengen. Ja. Det koster Howard er blevet afvist nok. Ja. Ja. De laver en separationsaftale, så Samuel aftaler at betale $21 om ugen. Det er faktisk ret mange penge. Ja, nej, vi kan sige, det er omkring en 10-12 i omregningsfaktor eller sådan noget til nu. Så det er faktisk ret meget. Ikke at han nødvendigvis betaler dem, men det er aftalen. Ja. Og Frida, hun får et arbejde på en sæbefabrik, som pakker. Også sådan et dejligt job derefter. Er det vel automatiseret nogle stunder? Jo. Ja. De lejer hun tjener faktisk nok til at leje en 3-værelses lejlighed på noget, der hedder River Road i Camden, New Jersey. Selvfølgelig, stadig. Man kan ikke følge hjemmefra, jo. Howard, han er en udmærket skoleelev. Yeah. Han er faktisk intelligent. Han bliver faktisk på et tidspunkt senere målt til at have en IQ på over 130. Så han er faktisk lynende intelligent. Han er bare helt utrolig uambitiøs. Han er ret nørdet. Han er medlem af Science Club. Og så så får han karakter han får B-karakter. Det vil sige, det er et 7-tal måske. I samarbejde, pålidelighed og høflighed. I kan godt høre, ikke? Allerede når man har skolen med de karakterer i stedet for matematik og alt muligt andet, så ved man godt, at der er ikke nogen, der kommer herfra. Altså, hvis du først er her i campen, så er det meget vigtigt, at du er høflig, end det er, du kan regne. Nej, jeg støtter 100% op om, at man kan få lov til at give sine elever karakterer i høflighed. Som gymnasielærer, så vil jeg, altså... Ja. Lektor Ilum. Ja. Altså, jeg hedder jo, jeg er jo gymnasielærer, og mine elever kalder mig godt nok ikke lektor Ilum. Det kunne være, de skulle begynde på det, hvis de vil have en ordentlig karakter i høflighed. De kalder mig Terminator. Ja. Der er faktisk elever på skolen, der ikke ved, hvad jeg hedder. Ja. De kalder mig bare alle sammen Terminator. Men de gør det på en sær kærlig måde, for jeg tror faktisk, i Hotel Cecil, der var der 7 af dine elever, eller sådan noget, der kom ind og så det. Ja. Og de kalder dig ikke Andreas, eller lærer, eller noget som helst. De sidder og siger det. Hej Terminator. Altså, ja. Nå, men, og ved du hvad, jeg vil så gerne kunne give mine elever karakter i høflighed og samarbejde og pålidelighed, men endnu bedre. Ja. Fordi han får en lidt lavere karakter, han får sådan en 4-tallet, han får C i mental overvågenhed og personligt indtryk. Det er med passivt aggressivt. Nej, det er jo den fedeste karakter for at lære. Det er den fedeste karakter i verden. Prøv lige, altså,
Ja, prøv at høre, den der frisyr der, ikke? I skal lige vide, vi kan kun se de 3 første rækker, derefter så er I sikre. Når jeg udfylder et karakterark til de første par rækker her i løbet af, og så får I den, når I går. Ikke? Altså, det kunne være det fedeste at få lov til bare... Altså, nej, hvad hedder det? Så i stedet for at sige, jeg kan faktisk ikke lide dig, kan du sige, du scorer lavt i et personligt indtryk. Faktisk, man må ikke sige, at man ikke kan lide eleverne. Har jeg fået at vide. Nej, hvad er det? Du sagde også jo personligt indtryk. Ja, vi kalder det klinisk indtryk. Men det findes, når vi laver udtalelser om et interview eller lignende, hvordan det gik i psykiatri under en udredning. Så er der selvfølgelig alle sådan, det, der er blevet sagt og tænkt, og det, vi har diskuteret. Og så laver man også lige en lille rubrik, der hedder klinisk indtryk. Og det er sådan noget, som virker personen træt. Er der store rande under øjnene? Har de været i bad? Okay, det er det samme, som er der pletter på tøjet? Lugter de? Fordi det siger også noget om, hvordan deres funktionsniveau er. Og om de har en der er ikke noget at grine af, om de lugter. Der var bare et enkelt upassende publikum, der begyndte at sidde og fnise det. Jeg underviser på en HTX, ikke? Ja. Jeg har underviser, nu ved jeg ikke, om nogen af jer måske kan gætte det, en computer science klasse. Wow, du har ikke engang sagt noget. Ja. Det er med åbne vinduer, siger du. Det er ren pølsefest. Klasselokalet, når sådan 30 teenage-drenge har siddet i det samme lokale, ikke? Så vil jeg også gerne kunne give dem en karakter for, om de har været i bad. Altså... Ja, men altså... Nej, sjovt. Altså ikke oftest. Det er alle pigerne, der kommer løbende og ser de der altså, sjov. Faktisk helt andet, det er 6 år siden, at jeg første gang blev kaldt Terminator. Der var en elev, der bagerst i klassen rækker forsigtigt hånden i vejret og siger, undskyld, men må vi godt kalde dig Terminator? Nå, sødt. Og så kunne jeg jo ikke jeg kunne ikke sige andet end, at altså selvfølgelig må I det. Ja. I må bare ikke sige til rektor. Jo. Ja, og så fortsætter jeg jo selvfølgelig med, come with me if you want to learn. Så, og det er faktisk ikke, det er ikke en joke, det var faktisk, det er faktisk sådan. Men pålidelighed, det scorer vi med positiv score eller negativ score, hvis personen taler sig selv for højt op eller for langt ned. Mental og vågenhed, det er formel og uformel emotionel kontakt. Ja, det er det samme. Vi bruger det i Danmark, det er bare nogle pæne ord. Ja, I bruger bare nogle pæne ord. Og i psykiatrien, og ikke bare i folkeskolen. I psykiatrien under en udredning. Okay, yes. Så der skal vi ligesom bruge det. Han har ingen venner i high school. I ved godt, den der blå bog, man har sådan på sådan en klasse. Der er ingen, der skriver i hans blå bog. Præcis. Ja. Altså, han er sky, han er genert, og, ja, vil du sige det, Christoffer? Ja, en af de få ting, der stod, ikke? Det var hans største drøm, var at blive funktionær i det offentlige. Og det er ikke noget galt. Det er ikke noget galt, hvis du sidder en funktionær i det offentlige. Jeg får lov at sige det. Jeg trådte i nælderen i Odense med den i hvert fald til en, der ikke synes, det var forkert. Jamen, og det synes jeg heller ikke, det er. Nej, men det kan ikke nødvendigvis være ens højeste ambition, når man er 15 år gammel. Vel? Nej, altså vil man ikke stadigvæk være rockstjerne eller fodboldspiller eller et eller andet. Eller præsident i USA. Eller ikke. Brandmand, ja, præcis. Ja. Han drikker ikke. Nej. Han ryger ikke. Han går ikke med piger. Han går i kirke, og han læser Bibelen. Yes. Ikke fordi han skal, men... Nej. Men fordi det er en særinteresse. Ja. Fordi det er også det autistiske, at hvis de først interesserer sig for noget, så interesserer de sig for det 300%. Det er det, vi i The Trade kalder hyperfokus. Ja, også det. Lige præcis. Det har Andreas ikke. Nej, jeg har ingen specielle superinteresser overhovedet. Nej. Ikke Warhammer eller amerikansk fodbold eller noget. Nej, præcis. Ja. Og det kommer vi til. Han går også utroligt rank. Ja. Altså, nogen af jer er så gammel nok til at huske Monty Python og gakkede gangarter. Ja. Det er næsten sådan, han går. Altså, vi snakker helt stiv ryg. Og så Riverdance.
Og husk, Så det armen her, fordi Bibelen. Bibelen under armen, helt stiv overkrop, og så benene, der ikke rigtig kører. Altså, det er ikke engang... Og det er dead sexy, det der. Som om der ikke er en kontakt mellem overkrop og underkrop overhovedet. Han går altid klædt i et jakkesæt med butterfly, og som du sagde, Bibelen under armen. Ja. Og det er sådan noget brun, lidt tweed-agtigt jakkesæt med et lille butterfly. Og det eneste, der rigtig ændrer det på, om der skal være farver eller striber på det sådan løbende. Han møder en ung pige, Marianne. Kærligheden blomstrer. De dater. De når i løbet af de 2 år, de dater, og holde lidt hånd. Og hold nu fast her, ikke? Et enkelt lille stjålet kys på kinden. Ja, det bliver et afsnit. Så han gør jo alt, hvad han kan for at virke så normalt som overhovedet muligt. Ja. Nej, Han skal bare ikke have sådan en kakket gangart og gå i mærkeligt tøj. Så altså, hans liv består af, at han går i kirke, han går på søndags Bible study, han samler på frimærker og modeltog. Yes. Har vi det 2 andre særindteresser? Nej, og jeg er nødt til at sige, at der er ikke noget galt her ødelagde Andreas' verdens sidste ved Odense, fordi du har aldrig vidst, at jeg med min far tog på frimærkeudstilling, der var Det er for sindssygt. Og I skal vide her, nej, det allerbedste var, jeg havde sådan en helt særlig ting, fordi til jer, der ligesom også er, filantelister. Jeg får den ikke deroppe fra der, sådan bro. Det der er med det er, at de der mapper, man putter den ind i med fint læder i bunden, de er ret dyre og sådan noget der. Men hvad lille Christoffer på spektret her fandt ud af, det var, at der altid var nogle konkurrencer, man kunne ned og lave collager med forskellige ting, så kunne man vinde dem. Så jeg sprøjte derned, og min far gik ud og kiggede, og så sad jeg for eksempel og fandt alle sommerfugle-frimærkerne, og så satte jeg dem op til min sommerfugle, og så lavede jeg dem på billeder, og så satte dem op bag den. Den fik du ikke sidst, den detalje, Andreas. Vil du stadig køre med hjem? Altså, Christoffer chokerede mig i Odense med, at han har været på frimærkesamler conventions. Messer hedder det, Andreas. Messer, undskyld. Taler med en kondisør. Ja, tydeligvis. Ja. Og står de 2 drenge og driller hinanden om, der har over 1000 plastikfigurer derhjemme. Præcis. Som de samler og maler og spiller med på et landskab, vi også har samlet. Ja. Sådan. Ja. Altså sidst vi var i Aarhus, Jeg har ikke sagt noget, der var forkert. Sidst vi var i Aarhus, ikke? Der var vi til Danmarksmesterskabet i Warhammer 40K. Ja, det er faktisk ikke løgn. Ja. Jeg bad Andreas om at have mine mikrofoner, fordi de er ret tunge. Der var 3 mikrofoner, I havde lånt. Ja. Og så bad du mig om at bære en kasse med Warhammer-figurer. Ja. Og så sagde du må ikke tabe dem. De er meget dyrere end dine mikrofoner. Det er plastik. Nej. Det er plastik crack. Ja. Nå. Det er dumt. Han får ikke sine varmeste ønsker opfyldt. Han bliver ikke funktionær. Nej, det... Han får manuelt arbejde. Han arbejder hos en pladesmed. Han arbejder i et trykkeri. Ja. Han arbejder som arbejdsmand. Ja. Hvilket er en ganske fin ting, hvis man har en autismespektrumledelse. Ja. Fordi der har man meget høj tålmodighed med manuelt arbejde. Ensformigt arbejde. Der er ikke noget galt med manuelt arbejde. Overhovedet. Altså, vi har i den grad lavet manuelt arbejde. Nå, ja. Nej. Wow. Det bliver ikke den slags show. Så sker der noget. Så skelsættende øjeblik. I slut 30'erne begynder der at ske noget i Europa, og det forplanter sig jo til USA. På et eller andet tidspunkt, så kommer de med ind i det. Det er sådan noget, der sker med Danmark. Den anden store krig, så i 42 efter high school, 3 år efter, så melder han sig til militærtjeneste den 27. oktober, og han blev trænet som skytte på en kampvogn. Og det er helt frem til 44, hvor han så bliver sendt afsted til Europa med det 342. armeret artilleribataljon, hvor han så sendes i aktion i den sidste del af krigen. Og det sidste, det var dennerne, han blev sat med ind i. Som snoking. Ja, det var ikke det fedeste. Det var træden, og det er ikke det der med the hills were alive og alt muligt andet, og man ser til bjergene og hygger sig. Ikke? Det er sne. Det er katastrofal. Blod, død og ødelæggelse. Altså. Og adellerne for os, der ikke kan geografi, hvor er det? Det ligger lige her omkring hoften, eller? Nej, okay. Ikke de deller. Ja. Du prøvede selv den der, hvor vi skulle sige, at han blev skudt i Ardennerne, hvor det var den... Præcis. Det er Belgien. Ja, præcis. Belgien. Ja.
han husker sig sine overordnede som en førsteklasses soldat. Og prøv lige at tænke, hvordan de andre soldater har været, hvis de her 3 kriterier gør ham til en førsteklasses soldat, ikke? Han drikker ikke, han bander ikke, og han jagter ikke kvinder. Udover det, så er han også faktisk, altså han er en eksemplarisk soldat. Men det er en fucking lev bare. Jo. Men han gør, hvad der bliver sagt, og han er utroligt effektiv som kampvognskytte. Ja. Han læser sin bibel, og så skriver han lange breve til sin mor. Det er stort set det, han laver, mens han er udstationeret. Altså mens når de andre soldater får fri og går ind i byen og finder en fransk. Det er ikke interessant, fordi fransk? Ja. Han har stadig belgisk, et symbiotisk forhold til hans mor. Ja. Så det er da hende, han skriver til. Ja. Det er en meget, meget lang navlestreng, der går helt tilbage til USA, og det er det eneste, han faktisk tænker på. Ja. Men nu har vi jo sagt, at han bliver han er virkelig, hans overordnede taler meget, meget varmt for ham. Ikke? Men han bliver kun forfremmet én gang. Han bliver forfremmet til private first class. Ja, så en overkonstabelrolle, der er noget der, ikke? Fra menig eller fra konstabel. Og militæret har en eller anden form for blik for de folk, der kommer derind. Vi kan se det med mange af de andre, som jeg har set fra andre ude på nettet, hvis I ser det står, de har været militærtjeneste, de er hvide mænd, de tisser seng om aftenen, de bliver seriemordere. Nej, altså de fleste af de her, de har jo aldrig rigtig fået våben i hænderne. Her dummer de sig jo lidt. Ja. Men det de ikke vil have, tror jeg, det var, at han skulle kraftedeme ikke lede nogen folk. Ja, det stopper ulykken. Altså ja, det stopper ved ham, og så var de bare tænkt, det der, okay. Præcis. Men han er skidegod til det, han gør. Ja. Han er jo detaljeorienteret, han er pligtopfyldende, og han har ikke noget følelsesmæssigt bånd, men han mistolker så også andre menneskers signaler, så det er så godt. Så han udfører hans arbejde til perfektion. Ja. Så det kan godt være, at du er Terminator, men han er Robocop. Ja, han er Robocop. Han er Robocop. Ja, præcis. Så vi har faktisk brevene, han skriver til sin mor. Yes. Andreas, hvad siger han til mor? Det værste, når en kampvogn eksploderer, er røgen og lugten og kropsdelene. De er alle vegne. Hvis der er tid, samler vi, hvad vi kan. Men oftest lader vi dem bare ligge. Bed en bøn for koldt vejr, mor. Det er de bitterligt kolde temperaturer, der gør det tåleligt. At efterlade alle de lig i varmen vil være frygteligt. Han har oplevet lidt, ikke? Nu bliver det lige pludselig voldsomt, ikke? Og han har ikke det der normale filter, man ellers ville have, hvis man er udsendt, og man sender et brev til mor. Kære mor. Så kommer man ikke med flere bekymringer, hun allerede har. Nej. Så man vil sige, jeg har det på den og den måde, jeg føler på den og den måde, jeg savner det her, jeg vil gerne have noget rugbrød, kan du sende noget? Men han er jo meget, meget, meget konkret. Han siger, det her det var det, jeg oplevede. Og han forholder sig til det, der interesserer ham. Så han siger, men jeg har brug for, at det ikke er varmt i morgen, fordi jeg gider ikke at gå i den her stank. Ja, fordi... Så det er det, mine tanker går på, og det er det, jeg skriver til mor. Ja. Han skriver også til sin mor den 25. december 1944. Vi vogtede krigsfanger ved en tankstation. Vi forventer et tysk faldskærmsangreb, så vi er alle sammen på kanten, kan man vel kalde det. 2 krigsfanger kom ikke tilbage til basen. Jeg så det hele, mor. De skreg. De blev stillet op ved siden af hinanden med ansigtet mod os, og så blev de skudt i ansigtet. Det er første gang, jeg så døde, siden jeg ankom. Jeg vil skrive ned, så jeg ikke glemmer det. Alt. Hvordan de så ud. Hvordan de faldt. Den høje havde brunt hår. Den lavere var mørkere. Bare så du ville vide det. Eller bare hvis du ville vide det. De så ens ud, da de døde. Så igen er det den her private logik om, at andre må synes, at det jeg synes er interessant, det er også interessant for andre at høre. Ja. Fordi hun er ikke interesseret i, hvilken hårfarve og sådan noget. Ja. Altså, han observerer jo verden, og så fortæller han det, han ser. Og det er den måde, det foregår. Og meget konkret tænkende, ikke? Jo. Han beskriver det, han ser, men der er ikke noget følelsesmæssigt forhold til det. Og han antager, at hun er også interesseret i det samme meget konkrete oplevelse. Det er det, jeg oplever. Det er det, alle andre også. Yes. Ja. Og så har han behov for kontrol. Jeg vil gerne huske det. Ja. Så han skriver jo simpelthen... Altså, han skriver alt. Ikke kun i breve, men han har simpelthen en notesbog, hvor hver eneste gang, han slår nogen ihjel i krigen, så skriver han ned, hvornår det var, hvor det var, hvordan det foregik. Hvis de kan stoppe op bagefter, så går han simpelthen over og kigger på dem.
for at finde ud af, altså at skrive ned. Jeg begynder at tegne dem. Tegner, hvordan det ser ud. Han samler på det. Hver eneste kamphandling, og hvem han skød. Ja. Og det er jo det her ekstremt detaljeorienterede, vi har fra autismen. Samtidig med, at jeg har en lille mistanke om, at der er noget tankeforstyrrelse bag det. Altså, der er de her tanker og minder, der i forvejen kører i ring og kommer op og generer ham. Så er det en måde at komme af med det på ved at skrive det ned, fordi så får man en kunstig fornemmelse af kontrol. Og det er jo så også derfor, vi har taget noget med, som han først siger meget, meget senere, vi finder ud af, for det passer meget godt til, hvor han er henne i sit hoved lige nu. Ja. Han fortæller på sidepunkt til en anden person, vi skal nok sige, hvornår der kommer i ændres der, ikke? Fordi det er jo slutningen af krigen, nu tilbage til, som jeg sagde. Nogle af de tyske soldater var meget unge. Ham her, han kan ikke have været mere end 14 år. Han pegede på os med en Panzerfaust, som så er en lysekanon eller en bazooka, eller hvad man nu kalder dem omkring. Jeg så ham lige i øjnene. Han så ud, som om han ventede på, at Gud skulle frelse ham. Men Gud kom ikke. Og jeg ved ikke hvorfor. Uanset om han kæmpede for den forkerte sidelej. Jeg sigtede på ham med min riffel, og der tror jeg måske, det er forkert, fordi han var jo i en kampvogn. Ja, så det må være, altså det må være maskingevær. Altså. Jeg tænkte på Exodus 21:12, fordi det gør man i den situation. Den, der slår det kan jeg selvfølgelig alle sammen, ikke? Skal vi sige den så skal vi, ja. Okay. Den, der slår en mand ihjel, skal lide døden. Jeg er faktisk glad for, at der ikke var nogen, der sagde det. Faktisk. Fordi så vi går på videoen bagefter og få det, ja. Ja, vi har det på video. Bare roligt. Det rungede i mit hoved. Yes. Jeg bad til, at noget ville redde ham. Tage det ud af mine hænder. Jeg sigtede efter hans ben og trykket af. Jeg tænkte, han bare ville falde. Gud burde have sørget for, at kuglen ikke dræbte ham. Men hvis ikke det var for godt, eller du havde en for stor kaliber, sandsynligvis. For jeg ramte ham i hovedet, og halvdelen af hans ansigt fløj af og spredtes ud over sneen. 2 fod af blod, hjerne og knogle. Jeg ville have taget hans dogtags, altså hans kendemærke her, men kunne ikke nå det, så jeg døbte ham Joachim Werner. Hvor mange Werner kender du? Hvad er forskellen på den Werner og Werner nede af 27. gade i Skampen? Ikke? Og så var det netop, som du siger, Andreas, altså, der hvor han... Jamen, okay. Jeg døber dig, Joachim Werner. Ja. Altså... Det her. Altså... Jeg huskede lidt lyd på den her gang. Det er simpelthen... Altså, det er jo skørt. Altså, det er jo skørt. Ja. Hvis man i psykologi bliver spurgt om, hvad er privat logik? Det her er privat logik. Det må man sige. Ja. Jeg kan også godt, vi kan godt forstå, hvad det er, han mener. Ikke? Fordi han siger, okay, men jeg kender ikke hans navn, men han kunne jo godt lige så godt have heddet Joachim Werner. Jeg kender en Werner, der bor nede ad gaden. Hvad er forskellen på ham, jeg har døbt Werner, der ligger i sneen med sit hoved spredt ud over det hele, og ham Werner, der bor nede på 27th Street? Hvorfor skulle ham, der var i Tyskland, hvorfor skulle han dø, hvorfor skulle ham den anden ikke dø? Ja, eller han ikke kan se forskel, altså de er jo alle sammen lige så ligegyldige, ikke? Ja. Altså den ene møder han i en krig, og derfor der. Jeg vil mere være nervøs, hvorfor han ikke synes, den anden Werner er forskellig fra ham, han møder i krig. Vi er jo alle ens i Guds... Hvordan der? Jeg kan ikke meget af det der. Jeg skriver det ned, så... Vi er jo nogen, der har gået i... Jeg skriver det ned. Det er ikke nu, jeg skal sige det. Men det kan også bare være et ganske simpelt eksempel på en springende tankegang. Ja. At han lige pludselig bliver associeret med noget andet og kommer i tanke om noget andet. Fordi han prøver også at få styr på hans tanker. Ikke? Ordene fra Exodus 21:12 runger i mit hoved. Og han har den her samtale med Gud. Ja. Og han sigter simpelthen for godt efter de her ben, så han rammer hovedet, ikke? Altså, det hænger ikke helt sammen længere. Jeg vil gætte rent praktisk, så rekylen har været alt for kraftig i det der. Han kan bare... Ja, det må det. Altså, han siger til ham her, han fortæller det til senere, jeg skrev det hele ned, så jeg ikke ville glemme det, og kunne bede over det senere. Jeg tænkte, det ville give mening senere. Jeg vidste ikke, at jeg ikke havde behøvet at skrive det ned. At deres ansigter vil være for evigt her hele tiden. Så han er jo, altså... Han er ved at udvikle PTSD. Ja, i den grad. Og det kan man sørme sagtens også som en autisme-spektrumledelse, fordi du har på nogle områder en bedre hukommelse, og du er mere detaljeorienteret, så du opfanger også flere ting. Altså, hans læger siger jo også, at de har hans læger, sjovt nok. Han får en del læger, der kigger lidt til ham senere. De kigger på hans notesbog og hans dagbøger fra, da han er i militæret, og de siger, at de ser en udvikling i det, han skriver. Ja. At det bliver mere og mere makabert og mere morbidt efterhånden, som krigen skrider frem. Han bliver måske sådan noget, altså han bliver hærdet eller forrådet, eller...
Hans tankeforstyrrelser kombineret med PTSD'en bliver mere og mere voldelige, fordi det ser vi ofte ved tankeforstyrrelser, at det bliver mere morbidt og voldeligt, og fordi de ikke har nogen fornemmelse af andre, så kommer de også til at vælte ud med de her fantasier og negative, voldelige dagdrømme til andre, som så bliver opdyrket. Men det starter typisk med at være et forsøg på at kontrollere de her indre verdener og tanker, og så bliver det normaliseret for dem selv for at finde en eller anden form for mening. Ja. Men alting får en ende, og det gjorde krigen jo også. Ja. Og han kommer hjem, ligesom så mange andre. Og på det tidspunkt, der blomstrer økonomien jo rent faktisk i et stykke tid bagefter, på grund af, at der har været mange penge ud til landmænd, og landet, og man har afgrødet og solgt og sådan noget. Og når du kommer hjem som en krigshelt, så kan du sådan set vælge at vrage, hvad du vil. Og han vælger så rent faktisk at gå på college, fordi militæret vil betale hans uddannelse. Præcis. Så han starter på Temple University og læser til farmaceut. Det holder 2-3 måneder, og så er han hjemme igen. Fordi det var ikke lige ham. Det der universitetslivet, det er ikke lige ham. Så alle siger, at Howard er ikke den samme, da han kommer hjem igen. Han siger selv, at Gud ser på ham med andre øjne. Det er rødt flag. Ja. Han holder sig endnu mere for sig selv, end han gjorde før. Og mens han er i USA, mens han er i krigen, der skriver han et brev hjem til Marianne og slår op. Ja. Fordi det er nok. Så han bliver endnu mere indadvendt. Han går stadig på den samme måde. Riverdance. Ja, men han har lige oppet den på en måde, der faktisk gør det en lille smule mere creepy. Fordi, nu kan vi godt sige med det samme, altså man tog mange ting med for krigen og gør mig som militæret. En af ting, man tager med hjem, det er sine militærstøvler. Så nu dropper han sin dresssko, og så tager han sine lange militærstøvler på, snører dem helt op og stopper sin jakkesætsbukser godt ned i dem. Og butterfly. Og så og butterfly. Ja. Og tweedjakkesættet og bibelen under armen og alt det der, og kommer gående. Altså, det er næsten ligesom at lave den der mohawk, ikke? I Taxi Driver. Det er næsten Taxi Driver, ikke? Det er bare 1940'erne Taxi Driver, ikke? Taxi Driver, det er en ældre film. Det er en gammel film, du fortæller. Det er før sin tid. No, I know. Jeg har ikke set den. Prøv, det vidste vi godt. Okay. Han går i kirke både morgen og aften. Han har ikke droppet det her religion endnu. Præsten beskriver ham som en blød mand. Ja. Yeah. Præstens kone omtaler Howard som den mildeste form for mand. Det ved jeg ikke. Altså krigshelten, der kommer hjem, der bliver set sådan her, ikke? Det ved jeg ikke. Er det vil du gerne beskrives som den mildeste form for mand? Ikke, du ser meget sød ud. Du selvfølgelig, det er slet ikke det, men den mildeste form for mand. Ja, the mildest kind of a man. Ja. Det er lige præcis. Ikke i 1940'erne, nej. Nej, ikke i 1940'erne, dårligt nok nu. Det er et høfligt diss fra præstens kone. Jamen det er jo ikke, hun mener det jo ikke engang negativt. Nej. Men det er så demaskulerende, som det overhovedet kan være. Ikke? Vi snakker 1945, og han er den mildeste form for mand. Og så hjælper det jo ikke, at han faktisk skal flytte hjem hos mor igen. Ja. Og nu her, ikke? Udover sådan lidt småjobs og andet, han ikke kan holde på, så bygger han modeltog og sælger dem sådan on the side. Men igen, vi skal ikke sige så meget. Det prøver jeg så. Jeg har to jeg skal møde en, jeg afleverer til i morgen. På River Road. De bor på River Road i Camden. De lejer en 3-værelses lejlighed, og der er en række forretninger på den her River Road. Ja. De har alle sammen en facade ude mod vejen, og som regel, som vi kender det som for klassisk fra de her fra amerikanske facadeforretninger, så har ejeren af forretningen en lejlighed enten bagved eller oven på deres forretning. De bor på hjørnet af River Road og 32nd Street. Der ligger der et apotek, der er ejet af Mr. og Mrs. Cohn. Lige ved siden af, der lå der tidligere en slagter. Slagteren, forretningen, er så blevet opkøbt af Cohn-familien, som har udvidet deres apotek. Så det er faktisk den tidligere slagters lejlighed oven på den tidligere slagterforretning, som Howard og hans mor lejer. Det er jo sådan lidt nok. Det er sådan lidt fint nok.
Nej, ikke når man er vant til at komme ud gennem slagterforretningen. Nå ja, fordi Gaden. alle de andre forretninger, de kan jo bare gå ud af deres forretning, når de skal ud af deres lejlighed. Howard og hans mor, de har jo ikke nogen forretning, så de går ud bag. Det er sådan set heller ikke et problem, bortset fra, at de går ud i deres egen have. Så kan de gå til højre. Der er en havelåge ind til Cohen-familiens have. Så kan man gå igennem Cohen-familiens have for at komme ud. Eller man kan gå til venstre, og der er sådan en stor åben plads med knæhøjt græs og mudder og murbrokker. Det er de 2 veje, de kan komme ud. Der kommer pointe med dem. Og det er jo sådan, altså indtil videre, så fungerer det fint nok. De kan bare gå igennem Cohen-familiens have. Så går de bare den vej ud, så kommer de ud på 32nd Street, og der er ikke nogen problem. På River Road, der ligger der også en frisør, der er ejet af en Clark Hoover. Der er en skomager, der er ejet af John Pelagic. Og et renseri, der er ejet af Thomas og Helga Seguino. Og så en café, der er ejet af en, der hedder Dominic Latella. Så det er sådan, altså der er sådan en række af forretninger, der alle sammen ligger sådan skulder ved skulder. Ikke? Der er et lille hul mellem skomageren og et hus, der er ejet af nogen, der hedder Hamilton, hvor hvis de skruer over den her åbne plads, så kan de komme ud imellem de her 2 forretninger. Så har vi inde i huset. Ja. Fordi som jeg sagde, folk de tager ting med hjem derovre fra. Han har et værelse, som er pyntet med trofæer fra hans militærtjeneste. Tyske bajonetter, lugerpistoler, fotografier af kampvogne i kampaktioner, askebær lavet af brugt artillerigranat og alt muligt andet, man kunne have der. På et tidspunkt var det så almindeligt, at de samlede ting med hjem, at der blev givet frit lejde, efter alt det også, til at komme tilbage og aflevere de der ting. Og staten, de fik panserminer ind, som folk havde taget med hjem derovre. Altså, vi snakker ikke, altså... Ikke almindelige personelminer, vi snakker panserminer. Ja, vi snakker 11 kilo presset trotyl eller sådan noget, ikke? Så, jamen, og det er ikke, altså ikke nogen, der enten er, altså brugt, det giver ikke nogen mening, der er ikke de var live. Men live, altså, på det, vi sidder bare lige i flyveren på vejen hjem med en 11 kilos landmine i skødet. Altså. Ej, ikke, du skal ikke lige stille min drink der, ikke? Altså. Så panserminer, det er nogle miner, der kan springe kampvogne i luften? Ja, okay. du kan sådan set hoppe på den, uden det rigtig sker. Altså, så skal jeg ikke en skid med det, men du knækker kampvognen på. Og dem havde de med på flyet? Det er dem flyver de med hjem i en flyver. Ja. Så alt det har han pyntet med. Må jeg sige det? Ja. Det var en anden tid. Det var det. Det var det. Hey. Vi glemte de 2 andre shows. Vi glemte at sige, at det var en anden tid i Odense. Ja. Så der var publikum, der kom op. Vi nåede at kalde folk tilbage og sige det. Ja. Øjeblik. Var det fejl? Okay, tak. Hvad du gjorde? Ja, til sidst. Ja, til sidst. Det var fordi, vi blev bedt om det nede for publikum. Nå. Ja. Når Howard går ned ad gaden på sin specielle facon, så forretningsejerne, vi lige nævnte, de gør simpelthen nar af ham. Ja. De mobber ham. Specielt ham frisøren Clark Hoover. Han stiller sig simpelthen i vejen for ham, og lader ham ikke passere, før han nærmest bliver nødt til at gå ud på gaden for at komme forbi ham. De råber skældsord efter ham. De går efter ham og mimer hans gangart ned ad gaden. Jeg sagde det også sidst. Der er ikke noget værre end mimer. Jeg ved ikke, hvordan I har det med det. Da jeg var i starten af 20'erne, der var jeg sådan karseklippet og gik i læderjakke. Eller skaldet og gik i læderjakke. Og kommer gående ned over Klemensbro. Og så er der en mime. Som får øje på Terminator. Som kigger på mig og tænker... Og laver verdens dårligste beslutning i øjeblikket. Bare tænker, Og jeg ser ham, jeg kommer gående, og han kommer gående, og han går bag nogen og går ligesom dem. Ikke? Og jeg kommer gående den anden vej, og jeg tænker bare... Face. Ja. Og så, jeg kan se ud af øjenkrogen, i det jeg passerer ham, så vender han sig lige, vender lige rundt, ikke? Og så laver jeg bare den der. Så fandt han nogle andre at gå bagved. Så. Det er lang tid siden, der er ikke... Jo, det er forældet. Det er forældet. Hvad hedder det? Men en ting er, at de udsætter dig for det, ikke? Men at udsætte Howard for det, der er PTSD og samler på nazi-remedier og... Ja. De kalder ham jo også nazist, for de synes, han marcherer ud af gaden. Ja.
Ja, og de ved jo godt, at altså nogen af dem, der har været hjemme hos, hos moren og kastet et blik ind på værelset, så de ved godt, hvad det er. Så de kalder ham simpelthen nazist. Selvom han har altså slået ret mange nazister, ikke? Eller i hvert fald tyske soldater. Tyske soldater. Ikke helt sammen. Men de mobber ham simpelthen. Og de er ikke de eneste. Altså Sorg-familien, der bor lige i nærheden, de bor lige oppe ad 32nd Street, det er tre teenage-drenge, Carl, Bill og Paul Sorg. De sviner ham simpelthen til hver eneste gang, han går forbi. John Pilacic, skomageren, han har forretning lige ved siden af Åndnu-lejligheden. Og han smider alt sit affald. Det smider han bare ind i Åndnu-familiens have. Den er de tvunget til at gå igennem. Nej, deres egen have. Deres egen have. Åndnu-familien, de får bare lige, okay, du ryger bare over hegnet, så er det jo væk. Der er andre, der tager sig af det. Han har en ventil. Ja, heldigvis. Heldigvis, så har han en måde at afreagere på. Ja, han har noget, der er endnu værre end det andet. Han går ned i kælderen, i krybekælderen. Ja, den er cirka et eller andet, sådan en halv krybekælder, så sådan en halvhøj kælder, ikke? Ja. Og så sætter han nogle thunderblokke op, ned for den ene ende, og så skyder han til måls. Med tyske luger. Med tyske luger. Ja. Og det siger noget om stedet her. Fordi der er ikke nogen lydisolering, og der er ikke nogen, der brokker sig. Og han har en interesse, og han har hyperfokus. Så er det jo 6-8 timer. Og han ligger der bare i timevis. Yes. Mor, jeg går i kælderen. Ja. Han laver sin egen ammunition. Ja. Og det, altså, folk i området, folk i kvarteret kan jo høre det. Men... Og deres reaktion er, nu ligger Howard, der skyder dernede igen. Og næste gang de ser ham, så siger de simpelthen, prøv, nu skal vi give dig noget at skyde for. Ja. Og så mobber de ham endnu mere. En god idé. Det er smart. Death Wish. Ja. Nej, jeg så faktisk mere Michael Douglas. Ja, Falling Down. Ja. Min datter var her og se showet, da vi var i København, og hendes eneste kritik, det var super godt, lidt mange referencer til film, jeg ikke har set far. Du er den for helvede. Det er selvfølgelig en fejl i min opdragelse af hende, det ved jeg godt. Ikke? Altså, vi skulle Freja, nu er du 12, nu er du gammel nok til at se Falling Down. Men jeg er glad for, at han har en ventil dernede, fordi så skyder han jo ikke folk. Det er nemlig rigtigt. Ja. Men skomageren der, han laver lidt om på haven og fundament, der skal grave ud, og han gider ikke lige putte ordentligt nyt dræn ned, så Howards kælder oversvømmer. Ja. Ja, jeg kan godt lide den der. Vi nærmer os. Ja. Howard bliver så sur over det her, at han simpelthen tager en hammer og går over og smadrer alle byggematerialerne til skomagerens renovation. Præcis, sådan, hævn. Ja. Get even. Men det er ikke den voldsomste nabofejde, der er i Howards liv. Nej, specielt ikke, hvis der er forældre, der opdrager deres børn til at være stridige. Ja. Vi sagde jo, at der var en Mr. og Mrs. Cohen, som ejer apoteket lige ved siden af. Og de deler jo simpelthen væg med Howard og hans mor. Cohen-familien består af bedstemor Minnie Cohen. Ja, det bliver endnu bedre. Men det bliver bedre. Det bliver bedre. Moren hedder Rose Cohen. Faren, det er Dr. Maurice Cohen. Han er selvfølgelig, altså han har en doktorgrad selvfølgelig. Og så er der sønnerne Charles Cohen på 10. Og I så ham ude i gangen før? Leonard Cohen. Halleluja. Der er simpelthen en Leonard Cohen i naboen. Han er ikke den samme. Nej, den amerikanske udgave. Ja. På 17. Og Charles og Leonard, de har det, man vil kalde en nabofejde, ikke? Jo, og en delevæg. Ja. Til deres soveværelse. Til deres soveværelse. Og Leonard Cohen har nok også en adfærdsforstyrrelse i. Jeg våger på det synes jeg er tarveligt at sige, for han er en berømt musiker. Hvordan kan du det? Og død. Og død i øvrigt også, ikke? Altså, ham her er et lille røvhul. Ja, den her Leonard, han har i den grad en adfærdsforstyrrelse. Leonard kan ikke lide Howard. Nej. Ja. Det kan han ikke. Så han går og banker på væggen. Hver eneste gang han går forbi deres fælles væg, så banker han på væggen. Han råber af ham igennem væggen. Og Howard, han tager hævn.
Howard kan godt lide marchmusik. Jo. Så han køber en grammofon, og så sætter han bare marchplader på døgnet rundt. Og smider familiens vasketøj ned for tørresnoren. Ja, og så når han så går forbi, Ja. når han går igennem haven, så høvler han lige alt deres... Nej, det kommer faktisk først det næste. Nej, det er den her. Og der kommer nemlig lige, hvad er det nu, Coen-familien gør som hævn? De giver jo Leonard et... Nej, Charles, den yngre. Ja, Charles. De gør med signalhorn. Sådan en rund... Og signalhorn. Ja. Hvad er det for en lyd, den kan sige? Jo, men påstå, at det er et instrument igen. Altså, ja, det kan bare det der, ikke? Det er retræte, revæg og så videre der, ikke? Til en 10-årig. Og så siger det til ham, du træner bare, når du har lyst. Giv den gas. Det er altså, udlev din drøm. Det trommesæt, de havde råd til. Jamen, det er præcis, altså... Det er sådan et stykke legetøj, hvor man ikke kan fjerne batterierne, ikke? Altså... Der er kun én. Og så er det, at Howards umiddelbare respons er bare, okay, fint, så river jeg bare alt jeres vasketøj ned og høvler det i mudderpølen. Hvilket selvfølgelig resulterer i, at Coen-familien siger, så må I ikke gå igennem vores have længere. Så nu må I gå igennem mudderpølen og over til venstre. Tough. Jo. Så går vi ned her, og så siger vi, at kælderen blev oversvømmet her. Vi tog en rækkefølge her. Ja. Altså selv Coen-familien må indrømme, at det med Leonard, det går sgu ikke så godt, så de smider ham på militærakademi og lyver ham hans alder, da han er 17, bare for at komme af med ham. Så de kan godt se, at de er ligesom nødt til lige at tone her lidt ned. De sender ham på militærskole, og så de sender ham simpelthen som 17-årig i militær. Ja, og så lyver ham hans alder, og så er han... Det er sådan noget, de plejer at gøre selv. Man plejer selv at lyve for at komme i militæret tidligere. Og så forældrene der, nej, hvor er det sørgeligt. Nej. Afsted med dig. Altså... Ja, så kommer en af de sidste gode eskaleringer. Ja. Det er renseriejeren Segrinho. Han kan heller ikke lade Howard være. Så han begynder at gå og sprede rygter om, at Howard er homoseksuel. Det må og han har man set ham give en anden mand et blowjob i en gyde i nærheden. Og det må man jo faktisk ikke. Altså, det er ulovligt i USA på det her tidspunkt. Det kan give årevis i fængsel at være homoseksuel i USA. Og altså, det er selvfølgelig ikke sandt, at Howard har givet en eller anden et blowjob i en gyde. I Iskanten? Nej. Ikke i Camden i hvert fald. Nej, præcis. Det er han for klog til. Ja. Fordi Howard er homoseksuel. Og det har han sådan set været siden high school. Det har han vidst. Og det var rent faktisk derfor, at han ikke var så lang tid på studiet. Fordi at de fandt ud af hans homoseksuelle aktiviteter. Så de bad ham selv om at sige, drop sin plads, for de ikke meldte sig. Præcis. Så han bliver mobbet med noget, som faktisk er den største hemmelighed, og som kan sende ham i fængsel. Ja. Og som han har været så forsigtig med, at ikke skulle blive opdaget. Ja. På det her tidspunkt, der har Howard faktisk en lejlighed i Philadelphia. Det er nemlig et... Der er nogen, der kender Philadelphia, åbenbart. Han tager bussen. Han tager en 45 minutters bustur fra Camden, New Jersey til Philadelphia. Mindst en gang om ugen. Og så går han i biografen. I det perfekt navngivet The Family Theater. Som er Philadelphias mest kendte hook-up-sted. Og hvordan, Andreas, du beskriver det her så godt? Jamen, man sætter sig ned som I sidder. Jeg tror, der er en ledig plads derovre, faktisk. Og du så godt, du har jeg peget på, og sådan, det kommer ikke til at ske. Det kan man godt se. Nej. Man sætter sig ved siden af, og så trykker man lige sit ben op af manden, der sidder ved siden af en. Og hvis han ikke trækker sit ben til sig, og siger, wow, hey, manspread lidt mindre der, ikke? Hvis han ikke gør det, så er det et tegn. Yes. Så er det, it's on. Ikke? Så lige tænk over det, når I ved det. Nu fortryder du ikke sagde ja, ikke? Det er simpelthen så, det fungerer. Ja. Og jeg skal virkelig også lige sige, fordi nu kommer vi snart tilbage til East Camden igen, fordi den her by, ikke, den er bare mere lort, end man regner med. Altså, fordi helt seriøst, ikke? Altså, der er en ret sjov historie. Ja, den lokale frisør, Mr. Hoover, han havde ejet sin frisørsalon siden midten af 30'erne, og alt forsøgte at lidt shady. Han var fraskilt, og han havde fundet sådan en meget yngre model nu, og så lige på et dag var han der ikke mere. Ja, og han har vildt mange penge. Han har vildt mange penge. Meget mere end en frisør burde tjene.
Og så altså mere end selvløn, hvis de arbejder sort. Ikke? Det viser sig, at han har drevet en Oliver Twist-Fagin-agtig bande af unge knægte, der røde tankstationer og stjal rationsmærker for ham. Yes. Altså det er bare lige for at understrege, hvor vi er. Så han styrer det sorte marked. Han styrer det sorte marked. Det er så sindssygt. Perfekt. Så i 1944 kommer politiet og laver razzier og arresterer ham. Og han sidder 4 år i fængsel. Og nu kommer vi til en rigtig god ting her. Og hvis I nogensinde ser folk gøre det her, så ring til nogen og fortæl dem det. Fordi Howard, han har en lille notesbog. Og det er ikke de gamle dage, men du ved, time manager, man gik rundt og skrev sin aftale og alt muligt andet ned. Nej, han går rundt, og så kigger han. Og så har du stået lidt for tæt på mig i køen, så står man der. Eller jeg glemte at give dig 50 cent tilbage. Præcis. 1 cent tilbage måske. Så han skriver alt ned i den bog. Altså Alle tænker, at folk har gjort noget forkert. Ja. Dato, sted og navn. Alle de her gange, hvor folk har mobbet ham, har stået i vejen for ham, har gået efter ham, har mimet efter ham. Ja, mimet efter ham. Mimen på strøget. Ja, mimet på strøget, ja, præcis. Eller ikke hans navn. Jeg får heller ikke brug for det til gravstenen. Præcis. Ja. Yes. Og han er jo detaljeorienteret, og han skriver alt ned, ligesom under krigen. Og som du, men også som du sagde til at starte med, selv den mindste ting mistolker han til, at det er et angreb imod ham. Ja. Præcis. Altså, det kan være så simpelt som, at der er en eller anden, der kommer til at give ham forkerte penge tilbage, hvis han køber noget. Så er det med vilje mod ham. Og det står sjovt nok i hans bog. Det er et eksempel. Ja. Gav mig 3 cents for lidt tilbage. Svin. Men Undskyld, han skriver selvfølgelig ikke svin, for han skriver jo nemlig. Men derudover så havde han en masse små koder til sig selv, fordi man skulle ligesom holde styr på, hvad man skulle gøre ved det her. Og det skal jo være hemmeligt også, og privat logik og kopiering af andre adfærd og film. Præcis. For eksempel. For eksempel så, ud fra tingene med Lennart og andet, så stod der gerne sådan et L. Giv ham masser af larm, når hans mor er gået i seng. L. Retaliate, altså giv igen. Og så kommer hans fantastiske udrydder. Ja. Ret. WTS. Retaliate when time is suitable. Men prøv at det er jo faktisk, han er i stand til behovsudsættelse. Træk Vi skal give ham en cadeau for, hvad han nu kan. Altså, Ja. Fordi den næste hedder nemlig DNDR. Do not delay retaliation. Angreb. Dun, dun, dun. Oh yeah. Den eneste ven, Howard har, det er en 9-årig dreng. Ja. Jamen, det er meget nemt faktisk. Det er fordi, at Howard og Raymond, som var ham, han fortalte den her historie til, vi startede med, skulle se, hvem det var, de har en fælles interesse i frimærker. De bytter frimærker. Og Raymonds far. Ja, Raymonds far. Faktisk. Og Raymond er stikiranddreng imellem de 2 huse med frimærker. Og så begynder han at hænge ud. Så når han kommer og afleverer en konvolut med frimærker hos Howard, så bliver han hængende i 2-3 timer og hører Howard fortælle historier. Ja. Fordi Howard snakker til Raymond, som om han er en voksen. Eller, undskyld, hvad? Der har vi jo det her med den gennemgribende udviklingsforstyrrelse, ikke? At det er ligesom et lyn, der slår ned på nogle specifikke ting, og andre, der er virkelig veludviklede. Og den sociale kontakt er en af de ting, hvor han er helt tilbage. Så han socialiserer bare bedst med en 9-årig, fordi de er ikke komplicerede. Der er ikke nogen diskrete mellem linjerne signaler, som han skal læse. Det er meget simpelt, så de er på øjenhøjde med hinanden. Men Howard fortæller jo også ham her nogle ting, som Howard selv synes er interessant. Ja. Så det der med Gud og... men mit sigte var for godt. Jeg ramte ham i hovedet, og halvdelen af hans ansigt fløj af og spredtes ud over sneen. 2 fod af blod, hjerne og knogle. Siger han til en 9-årig. Det var til den 9-årige, vi har det fra. Ja, måske okay. Ja, okay. 10 af mig, ikke? Lidt for mange informationer der, ikke? Ja, det er jo... Nu kan vi sige, der sker også noget godt i Howards liv en gang imellem. For i 49 i september, og husk på, når vi begynder at komme ind på datoer og tidspunkter, så begynder der sådan Ja, vi ved alle sammen godt, når vi begynder at snakke om specifikke datoer, så er det aldrig godt. Vel? Der kommer hans far, Sam, hjem. Lige på forbi. Kort. Og de bonder lidt, synes han. Fordi at han hører jo omkring det der, men nu kan jeg ikke gå igennem den der side ind, fordi jeg har låst mig ude af baghaven, og jeg skal gå den vej henover. Så siger han, ved du hvad vi gør? Vi laver din egen havelåg. Det var sgu smart.
Så de saver simpelthen hul i hegnet rundt om deres have, og bygger deres egen havelåge. Og han er super glad, fordi ikke mere mudder og hen over pladsen og alle de der ting, ikke? Og jeg laver noget med far, som aldrig er her. Endelig laver vi noget sammen. Endelig er vi interesserede i det samme. Og hold fast på havelågen. Ja. Det er, altså, og man kan google sig til billeder af havelåge. Det er ikke det bedste håndværksarbejde, jeg nogensinde har set, vil jeg sige. Det virker. Men det er, Nej, det var stort set bare, de saver et stykke ud, og så gør de et svingbart stort set, ikke? Altså, næsten. Og så er det måske 3-4 dele, fordi de ikke nødvendigvis har fået den samlet. Ja. Nu er vi så fremme endnu mere specifikt, skal I huske på. 5. september om aftenen. Han spiser aftensmad med sine forældre. Faren er jo hjemme. Men han vil egentlig gerne skynde sig afsted. Så han går så hurtigt han kan efter aftensmaden. Sætter sig i bussen til Philadelphia, fordi han har en date. Og nu er det jo, altså det er jo... Men mor bliver ved at sige, bliver du ikke lige hjemme? Nu er far her jo. Ej, du må ikke allerede gå. Det er jo 49, så der er jo ikke nogen mobiltelefon. Forestil jer en tid, hvor der ikke er mobiltelefon. Og han har en date. Det var en anden tid. 45 minutter væk. Ja. De skal mødes foran biografen. Han kender hans fornavn og intet andet. Howard kommer 1,5 time for sent. Så hans date er væk. Ja. Og han siger selv, at det her, det var sådan lidt, altså det var kærlighed. Åbenbart. Der var en, der endelig ville ham, og som har sat tid af til. Faktisk, og mere end bare, altså de andre dates, altså som godt måske er lidt mere... Præcis. Ja. Det er en, der betyder noget for ham. Ja. Nu er han her ikke. Men han opgiver ikke håbet. Nej, han opgiver ikke. Fordi han sætter sig ind i biografen og tænker, han kommer sgu nok tilbage. Han kommer nok ind der. Og så dengang, der var noget, der hed double features, jeg ved ikke, om I kender det, hvor der var sådan 2 film, der spillede i træk med en lidt mere B, inden den store kom på, og så kunne man bruge hele aftenen der til at sidde og se filmen. Og den sidder han og ser om og om igen de 2 indtil klokken 2 om natten. Han ser og han koger 3 afspilninger af de samme 2 film. Film A, film B, film A, film B, film A igen og film B sidste gang. De lukker klokken 2 og smider ham ud, og det går op for ham, at okay, han kommer nok ikke så. Nej. Er der nogen af jer, der vil sidde der i 6 timer og vente, eller mindst, og sige, han kommer, han havde ting at tænke over, og måske en notesbog gå igennem. Det var en anden tid. Og jeg tror, altså hvis man i forvejen er lidt sur... Ja. Hvis man i forvejen er lidt sur og skuffet over, at man er blevet brændt af... Det er kvarter på mig i dag, og vil ikke snakke med mig 10 minutter. Ja. Sådan er det. Jeg vil bare lige sige, sådan er det i vores forhold. Hvis man er lidt sur, så skal man ikke gå ind og koge i en biograf. Nå for så. Nej, det tror jeg heller ikke. Men han går i hvert fald hjem klokken 3 om natten, og han finder ud af, at nogen har stjålet havelågen. Jeg kan godt se... 12 timer efter den blev bygget, ikke? Jo, noget af det stil. Altså, den står der ikke engang en dag. Nu... Han går i seng. Han går i seng. Det er nu cirka klokken 8 om morgenen den 6. september. Og nu han bliver vækket af sin mor. Og han bliver vækket til Breakfast of Champions. Ja. Spejlæg med mælk. Det lyder godt, ikke? Ja. Efter han har spist, så går han ned i kælderen og henter en kæmpe stor svensk nøgle. Amerikansk stor. Altså vi snakker amerikansk stor. Alt er bare større derovre, eller? Ja. Jeg snakker om værktøj. Altså, everything is bigger in jeg snakker også om værktøj. Det er Texas størrelse. Jo. Texas størrelse. Fedt. Go. Everything's bigger in Texas. Okay. Og så går han over bag sin mor. Ja. Og så løfter han svensknøglen. Og så står han sådan helt stivnet bag ved hende med svensknøglen løftet. Mike Myers style. Og så siger mor, hvad laver du? Hvorfor gør du det? Og han står helt stille og kan ikke rigtig... Han slår ikke. Men det er helt tydeligt for moren, at altså... Hvad er det, han har gang i? Hvorfor? Altså, hvad fanden skulle han ellers med en svensk nøgle, ikke? Hun går
baglæns ud af lokalet, mens hun kigger på ham. Fordi hun er så bange for ham. Hun er godt klar over, hvis jeg vender ryggen til ham, hvis jeg ikke har øjenkontakt med ham, så får jeg svensknøglen i hovedet. Og hun har råbt til ham igen og igen. Hvad er det, du gør det her for? Ja, hvad vil du gøre det her for? Det er jo præcis, ikke? Men det gør han så heller ikke. Men han går til gengæld ned i kælderen igen. Og så pakker han sin lukker. Alt det ammunition, han har. En 15 cm kniv. Og en tårgaspind med 6 ampuller. Går op igennem baghaven. Og tager en spacertog på River Road. Kan I huske, hvordan vi beskrev ham? Altså, vi snakker, det er... Tweedjakkesæt. Kampstøvler, godt ned i, selvfølgelig, godt ned i støvlerne. Butterfly. Og et farvet stribet butterfly i dagens anledning. Ja. Christoffer har prøvet flere gange at overtale os til, at der skulle spilles Pantera Walk nu. Ja. Fordi det er sådan, I skal forestille ham nu. Fordi Howard Unruh er kendt for Walk of Death. Yes. Og den starter nu. Det første, han ser, det er en brødbil. Sådan en, der kommer og afleverer brød om morgenen til bageren. Han sigter, og rammer ved siden af. Bilen bevæger sig for hurtigt. Så går han ind i skomagerens butik, og uden et ord hæver han sin pistol og skyder John Pilacic, skomageren, på 27 i brystet. Pilacic falder om på gulvet, og nu går... han kan se, at han er stadigvæk i live, så han går over, sætter pistolen på panden af og skyder ham i hovedet. Yes. Så var Robocop i gang. Nu er Robocop i den grad. Ja. Så går han ud på gaden, og så går han ind hos frisøren, barbershoppen ved siden af, Clark Hoover. Det er ham med Fagan-banden. Yep. Han var i... jeg læser det stadigvæk ikke så... jeg er nødt til at gøre det igen, Andreas. Det sidste gang, jeg har chancen for at sige det her, ikke? Da han kom ind, ejeren Clark Hoover 33 var i gang med Oris Smith. Hvorfor skal det være den der kælende stemme? Jeg ved det ikke, men det er dig, der skriver det her. Jeg skriver ordene, der står her. Andreas, sådan taler jeg altid. Og det er dig, der er inde i dit hoved. Sådan taler jeg altid. Tyson. Det skal være. Det sagde hun også i går. Nå, men... Oris Smith. Jeg kan godt. Kom, du tager den. Oris Smith på 6 år er inde at få sin første klip hos frisøren. I sit liv, og han har været spændt. Han er glad. Frisøren har en lille hvid, hest? Gyngehest, som de her børn, der skal klippes, sidder på, for at de sidder og slapper af og sidder stille, når de skal klippes, ikke? Jeg ved ikke en gyngehest, men det er sådan, det er ikke... Jeg ved ikke, hvad det er. Gyngehest, ikke? Altså, hvad er det? Hvad er en gyngehest? Sådan en, man putter... En lille modelhest, ikke? Ja. Hvad skal vi kalde den? Ja. Sådan en hest, der vil være på en karusel, som er blevet pillet af karusellen, og som... Altså, sådan en, man putter penge i, uden at putte penge i. I fucking krævende, der er ikke andre, der har kaldt os på det her. Det er som Andreas siger. Du er en lille 6-årig. Jeg er den lille 6-årige dreng. Ja. Jeg sidder på hesten, og du er Clark Hoover. Yes. Ja. Så kommer jeg ind og peger her, hvorefter han flækker ind og skyder. Ja. Rammer den 6-årige i hovedet. Fordi frisøren kaster sig ned og gemte sig bag den lille dreng. Yes. Modige. Ja, ikke særlig fedt, vel? Der er ikke point, hvis han skal stå og banke på porten deroppe i hvert fald. Jeg tror, han skal gerne snakke om det. Moren, Catherine på 42, sidder selvfølgelig lige ved siden af. Og kaster sig ned og holder sin 6-årige søn i armene, mens hun og væk ham. Men Hoover han når ikke at tænke så meget mere over det, fordi han bliver dobbeltkappet bagefter af Unruh. Ja. Det var frisøren, han var ude efter. Over i hjørnet, ja, der sidder Raymond. Ham den 9-årige, hans bedste ven. Og deres øjne mødes lige. det der. Og så vender han sig ud. Og Raymond, han løber, altså alt hvad rammer tryk og hold, ikke? Han sprinter ned ad gaden, så langt væk han overhovedet. Faktisk, det er lidt fjollet, fordi han løber ud, og så drejer han til højre ned ad den næste vej, og så drejer han til højre ned ad den næste vej, og så drejer han til højre ned ad den næste vej.
Han har lige set nogen blive skudt på Klodshøj. Han er 9 år gammel. Det minder mig om det der med oceanerne i rundkørslen, kan du huske det? Ja. Så står der. Jeg håber, jeg kommer hjem. Du er i Aarhus. Nej. Vi har rundkørsel. Nej, af samme grund, ikke? Hvordan kommer jeg over krydset? Nå. Ja. Undskyld, Cleo. Det er ikke noget. Unruh, han ignorerede så... Han ignorerer Catherine. Og lader hende tage sin døde søn med ud, fordi han havde jo ikke noget beef med nogen af dem. Nej, han har jo sin liste. Han har jo en liste over dem, der har gjort ham fortræd, og det er dem, der skal dø. Ja. Det er dem, der har skåret flest point, der skal dø. Ja, nu har han taget Pelagic, det var så Hoover, så går vi ned ad listen. Ikke? Bortset fra, at når man nu først er i gang, ikke? Jo, og jeg tror også lige sidst, Andreas, han er jo helt oppe at køre nu. For som avisen skrev om næste dag, han kommer gående ud på gaden, og så ser han et eller andet blafre. Og det viser sig, at det er også en lille knægt, der kigger ud af et vindue, hvorefter han vender sig op og skyder, men heldigvis misser han ham her. Og han så kommer væk igen. Altså, han misser den første dreng. Ja, han misser den første dreng. Vi snakker om en, der er meget præcis, detaljeorienteret, som har kogt af vrede i 6, 8, 12 timer, og han har ikke sovet om natten. Han er fuldstændig pumpet op på adrenalin og vrede, og han er en maskine i det her øjeblik. Og vi ved jo også, hvor usammenhængende han er i hans kognition. Mm-hmm. Han skyder ind i værtshuset overfor, rammer ikke nogen, men Frank Engel, som ejer værtshuset, løber op på første sal, tager sin egen lukker, fordi som vi har alle sammen åbenbart, og skyder ud af vinduet efter Howard. Howards vigtigste mål, apoteket. Så på vej ind i apoteket, der løber han ind i en forsikringsmand, James Hutton, på 45. Og de laver den klassiske... Bare en bedre løsning, ikke? Det skal I bare lære næste gang. Når I laver den der, så bare lige... Han var i vejen, og det her, det var vigtigt for ham. Ja, præcis, ikke? Hvor nåede vi til? Der var vi. Nej, altså, ja, han siger jo selv bagefter, at han ikke bevægede sig hurtigt nok, og det er derfor, han skød ham. Han havde ikke imod ham. Ja, han var bare ikke hurtigt nok. Han ved jo godt, at politiet er på vej. Han er jo en intelligent mand. Han ved jo godt, at de kommer. Jeg har travlt. Jeg har nogle ting, jeg skal nå. Men nu kommer han så ind, og Maurice, hans kone, de løber op ad trappen, op til lejligheden, op over apoteket. Rose, hun gemmer sig i et skab, og deres søn på 12 år gemmer hun så et andet skab. Men Unruh har gennemskuddet den, så han begynder bare at skyde på skabene. Ja, og han hører Rose næsten græde ind i et af skabene, og tænker, okay, fint, så skyder jeg lige et par gange i det skab, og da hun så falder ud, så skyder han bare en gang til. Minnie Cohen på 63 forsøger at ringe til politiet. Det skal man jo ikke gøre, så hun bliver også skudt. Maurice, han løber stadig fra ham. Han flygter ud af et vindue, altså hvis I forestiller jer sådan indgangspartiet, og så er der sådan en lille tag henover der, ikke? Det er på verandaen. Ja, agtige ting, men det er ude på selve taget, han stikker af, ikke? Jo. Han bliver skudt, falder ud på gaden og ligger der. Han bliver skudt i ryggen. Ja. Så er han tilbage ude på River Road. Der begynder han bare at skyde på tilfældige bilister. Og nu ved jeg ikke. Har I styr på mange der... Ja, har I talt på det efterhånden? Han var ud på gaden. Vi snakker, der er en mand, der lige faldt ned fra første sal. Blev skudt og faldt ned fra første sal. Og der holder biler og venter for rødt. Hvad gør man så? Jeg ved ikke, hvad I vil gøre. Bilisterne, de bliver holdende. Så... Jeg tror, de er i chok, i frys, og hjernen prøver at lave en forklaring, som gør det mere normalt, det der sker. Hjernen kan ikke forstå, at en vedkommende, der ligger på jorden, er et dødt menneske. Det er ligesom hvis der er et flystyrt. Ja, trafikuheld. Ja, eller hvis et fly styrter ned, så er der lidt dem, der bare rejser sig op og stiller sig ud på gangen og siger, okay, men skal I skynde jer lidt? Ja, vi skal lige... Og så er der dem, der kravler over alle sæderne. Og dem, der kravler over alle sæderne, det er dem, der overlever. Dem, der bare stiller sig ud og venter og siger, okay, vi må jo følge sad. Det er dem, der dør. Okay. Men bilisterne, de stopper op for at se, hvad der sker. Ja, og de sidder og venter. Nej, de sidder og venter på, det bliver grønt. Ja. Okay, han kommer med pistolen. Okay, men jeg må ikke køre for det. Jeg må ikke køre for det. Og hvad gør Howard? Jamen, de sidder simpelthen bare og venter på den måde, så Howard når at skyde 4 mere. Yes. Han lænder sig ind i bilen for at skyde dem.
Ja. Nu er han gået ud over listen. Nu er han fuldstændig amok. Ja. Så han dræber Erwin Day på 24. Ja. Og, Ellen Wilson. Ja. Emma Matlack. Sort er hendes søn, John Wilson. Og så går han tilbage. Ja, John Wilson på 9. Ja, på 9. Ja. Så går han tilbage på gaden der, og så har han lige... Nu er vi tilbage til listen. Ja, nu er vi tilbage til listen. Han har lige et sted mere, fordi skrædderbutikken, Segrino, ja. Han ikke glad for. Han finder kun Helga Segrino. Hun er 28. Hun ligger på knæ og tigger for sit liv på sin grædende knæ. Så det gør det nemmere jo ikke, for så kan man bare træde op til hende, sætte pistolen på panden og så bare trykke af. Hun havde også været på listen. Hun var på listen. Så går han ud, og jeg tror, at han leder efter Sorg-familien. Hvad skal vi ikke? De tre drenge, vi snakker om, de 3 teenage-drenge, der er efter ham hele tiden. Men vi mangler lige det enkelte offer. Ja, kom med det. Der var tæt på det, hvor hun sad, der var der den næsten 3-årige dreng, der legede i sin kravlegård, som så bevægede sig, han så ud af øjenkrogen, og så skyder han ham også. Ja. Så han går efter den familie, siger du? Ja, han går desværre ind i det forkerte hus, så han kommer ind i Harry-familiens hus, og sårer en mor og hendes søn. Og han skal lige til at skyde sønnen en ekstra gang. Sønnen løber ud af døren. Og så siger det klik. Nu er han simpelthen løbet tør for ammunition. Hvor efter han tænker? Nå. Okay. Så går han hjem og går i seng. Det var en hård dag. Jeg prøver, det har været en lang dag. Han har heller ikke fået ordentlig søvn jo. Nej. Og så kan jeg bare se her. Mens han så ligger der, så irriterende, så ringer fastnettelefonen. Altså, fastnettelefonen dengang. Altså, politiet er jo ankommet på det her tidspunkt. Ja. Hele apoteket, hele området, der er simpelthen... Altså, der er politi overalt. Telefonen ringer, og... Det er en journalist. Og journalisten spørger, er det Howard? Ja, hvad er efternavnet på personen, de leder efter? Onwu, jeg er en ven. Jeg vil gerne vide, hvad de gør ved dig. De gør ikke en skid af mig, men jeg gør en del mod dem. Hvor mange har du slået ihjel? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke talt. Men det ser ud til at være et udmærket antal. Hvorfor slår du folk ihjel? Det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke svare på lige nu. Jeg har travlt. Bang, bang, bang. Der høres skud i baggrunden. Vi bliver nødt til at tale senere. Et par venner er på vej op for at hente mig. På det tidspunkt så smider politiet tårgas ind i lejligheden, og Howard bliver arresteret uden drama. Så når Howard er arresteret, så bliver han forhørt. Han sidder faktisk bare og stirrer lige ud i luften. Han er fuldstændig følelsesforladt. Og nu er adrenalinen også faldet. Ja. Så de spørger ham, hvad det er, han har gjort, hvorfor? Altså, skal vi prøve lidt? Ja. Kristoffer? Ja, okay. Hvad har du gjort? Hvorfor? Ja, prøv at høre. Jeg fortjener, hvad der end sker med mig. Så nu skal jeg nok fortælle det hele, og jeg skal nok være ærlig. Jamen, hvad fik dig til at planlægge at dræbe alle de mennesker? Ja, det har nok været undervejs i 2 år eller sådan noget, men det var her i morges, da jeg kom hjem, at jeg besluttede mig. Besluttede hvad? Jeg får hævn over dem alle sammen. Alle sammen? Mener du Cohen-familien, inklusive den gamle kone, Hoover, Segrino, Pelagic? Ja, dem alle sammen. Så Howard beskriver simpelthen i detaljer, fuldstændig udtryksløst, hvordan han skød Hoover, hvordan han skød Mrs. Cohen, mens hun skreg, hvordan han trådte hen over Hottens lig i døren til apoteket, og hvordan han skød en kvinde, der bad for sit liv på gravmænding. Fuldstændig uden følelser. Så det vi ser i interviewet er med journalisten. Han virker lidt hyped, lidt usammenhængende, lidt mærkelig. Og så er han faldet ned her, og nu er han bare følelseskold. Men der er stadigvæk den her private logik om, selvfølgelig. Men det er jo okay, jeg gjorde det. Jeg havde en grund. Skulle jeg hævn? Jeg har planlagt det i 2 år, altså. Og så er det her, han fortæller en detalje, som de slet ikke har tænkt over. Han siger, derudover, ikke? Min oprindelige plan var faktisk, jeg havde købt nogle macheter. Og de macheter havde han åbenbart siddet og skærpet derhjemme dag efter dag. Og han havde fortalt sin mor på et tidspunkt, at de var skarpe nok til, at han kunne kotte en flue over i luften med dem.
Så hans oprindelige plan havde været at tage dem med ud og skære hovederne af folk. Men han forsikrede om, at han havde ikke tænkt sig at bruge hovederne til noget. Det ville have været i overkanten. Det er sygt. Ja, det ville være sygt, jo. Han var faktisk kun ked af, altså, de spørger ham, om han har nogen, altså, om han angrer, og han siger, at han er faktisk kun ked af, at han dræbte børn. Ja. Det var ikke meningen. Han ville kun have dræbt alle dem, der havde gjort ham fortræd i alle de år. Og han siger faktisk, vil du skære, Kristoffer? Nej. Da jeg først begyndte at dræbe, var det som, der skete noget inden i mig. Det drejede sig ikke om havelån længere. No shit. Ja, nej, okay, godt. Og fortsæt. Jeg var vred på alle. Jeg ville have dræbt tusinder, hvis jeg havde haft nok ammunition. Man tror jeg så sikkert op på. Det tror jeg også. Ja, han vil bare være blevet ved. Han er Robocop, og han har været i et af de hårdeste områder under 2. verdenskrig. Så Ja. det kan og vil han, hvis han får lov. Så han tilstår det hele. De skriver tilståelsen ned, han skriver under på den, og så rejser han sig op, og så er hans blod, eller hans tøj er gennemvædet blod. Forneden. Fordi det viser sig, at ham der løb op og hentede sin egen look og skød efter ham, havde ramt ham i ballen. Men det havde han bare ikke registreret på grund af... Eller, altså, han lægger jo faktisk mærke til det, og de spørger ham. Altså, Ja, der var et eller andet. ja, det er rigtigt, ja. Det er en lille smule ubehageligt. Det gør ikke noget. Problemet er jo så, som politidetektiven også han opdager i det her, så siger han, vi kan ikke bruge en tilståelse. Han er blevet skudt. Han har siddet med, som var skudt. Vi har ikke sørget for ham. Vi har ikke alt muligt andet. Hver decent advokat vil få ham frikendt på det her. Ja, fordi han må ikke sidde og miste blod og gå i chok. Så kan vi ikke stole på det, der er blevet sagt. Ja. Så det duer ikke. Ja, altså, og enhver forsvarsadvokat vil også kunne argumentere for, at de har afholdt ham fra at få... Det er hjælp for at få en tilståelse igennem det. Lige præcis. Så det de tænker, ikke? Nu tænker de mentalundersøgelse og... Ja, han får diagnosen paranoid, skizofren og sindssyg i gerningsøjeblikket. Paranoid, skizofren og sindssyg i gerningsøjeblikket. Jeg tror, jeg er ved at være slidt. Er det ved at være slidt nu? Okay. Jeg tror, men jeg kom ret langt længere Det ind. kom faktisk rigtigt. Det var længere. Ja. Det er godt klaret, er det ikke De det? havde regnet med 10 sider, så ville jeg være færdig. Vi er på 18 nu, så det er okay. Nej, men det der er på den her tid, der har vi jo langt færre diagnoser. Og han er jo også øjensynligt fuldstændig usammenhængende. Altså det han siger stemmer ikke overens, og han har meget privat logik. Så for den tid kan han sagtens virke som en med paranoid skizofreni. Også fordi han har så meget paranoia, og han fører det her regnskab. Men i dag vil man bare kalde det GUA, fordi vi kigger på flere af detaljerne, og vi kigger også på udviklingspsykologi. Og så sindssygt gerningsøjeblikket? Den er jeg så ikke så vild med, fordi han ved godt, hvad han har lavet. Han har planlagt det i 2 år. Han har ført noter, pointsystem, koder. Han har vidst alt, hvad han lavede. Fuldstændig. Men da han så går i gang, så er det rigtigt nok, at så får han fuldstændig... Altså, han får Ja, det er han halvvejs i hvert fald, ikke? Han får blod på tanden. Ja, det gør han. Jo. Okay, det er... Så han er immun over for retsforfølgelse? Ja. Så han bliver indlagt på Trenton Psychiatric Hospital i deres maximum security afdeling. Kristoffer ved allerede, hvad der kommer nu. Det er fordi, den hedder RUM-bygningen. Og jeg kan ikke lade være med at tænke det sådan. Og det staves GROOM. Bum, bum. Jeg kan simpelthen ikke kalde den. Det er der, de indlægger de farlige sindssyge. Ja, det er bare der, hvor ærten er lidt hurtigere end i parken. Ja. Altså, jeg er simpelthen så vild med det sted. Og du skal høre her, ikke? Allerede dagen efter dukker havelåne op igen. Der er nogen, der har siddet med røde ører derude, kan jeg godt love jer for. Og det betyder også, at han ikke fik ramt på dem, der gjorde det. Satans også, ikke? Fordømt. Altså, jeg gætter faktisk på, de der, for det vides faktisk ikke. Det vides ikke, hvem det er, der tog havelån. Mit private bud er Sorg. Ja, er Sorg-drengene. De 3 røver. Det vil være mit gæt. Ellers, altså, Leonard Cohen. Ikke broren, men musikeren. Det stemmer jeg også på, fordi det er rimelig modigt at komme hen til et fuldt opdækket politiområde, snige sig hen med den der havelåge. Jamen, det sker jo i nattens mulm og mørke. Ja. Så næste morgen, så er den bare lige. Det er med næsvist.
Det er... Nej, jeg tror, der er nogen, der har Nogen, der har tænkt, okay, prøv... rigtig skidt. My bad. Altså, okay, det er min fejl, okay? Altså, okay, min fejl. Ikke? Ikke hvis det er Leonard Cohen. Men, Nej, men faktisk, Leonard Cohen på det her tidspunkt er jo faktisk i militæret. Så det kan ikke være ham. Okay. Nej, det er ikke ham. Det må være. Det, heller ikke. Ja. Det er kun Charles derhjemme. Freedom, hun bliver indtil sin død ved med at besøge Howard. Nægter at give nogen som interview og fortæller noget andet, og synes stadig, at han er en god dreng. Det er mors dreng, det der. Ja. Charles til gengæld. Hun dør i 1985. Ja. Charles, han viger sit liv til, at Howard aldrig nogensinde skal komme ud igen, eller få nogen som helst form for lempelser på noget som helst. Altså i starten, så prøver Howard jo at sige, okay, men hvis nu hvad sker der, hvis jeg ikke er sindssygt længere? Jeg har fået det bedre. Jeg synes, at jeg er okay nu. Og så siger hans advokat, hvis du er okay nu, så starter retssagen. Og så er jeg ikke så okay. Men han prøver at komme væk fra maximum security afdelingen. Han prøver at komme væk fra roombygningen. Og hver eneste gang, der er en høring, så dukker Charles op. Ja. Som jo, altså han overlevede jo. Han sad i det egenskab og faktisk overlever. Og han modsætter sig på det kraftigste hver eneste gang. Ja, han bærer lidt ned. Ja, han bærer lidt. Fordi han siger, I want Howard Unruh to die. I want to spit on his grave and be able to get on with the rest of my life. Men heller ikke her er der nogen. Lidt selvmodsigende, når han dukker op hver eneste gang, han bare vil videre i livet. Jo, men han vil bare gerne stoppe, og man håber, han dør. Men det er det, jeg siger, retfærdigheden sker bare ikke fyldst. Der er ikke nogen retfærdighed i den her historie. Fordi, Andreas... Den 9. september 2009, der dør Charles Cohen. Han dør i hjertestop. Han kæmper simpelthen, få måneder før dukker han op til en af de seneste høringer. Halvanden måned efter. Den 19. oktober 2009. I en alder af 88 dør Howard Unruh. Så han fik ikke lov til at spytte på hans. Han fik ikke lov til at spytte. Og så er spørgsmålet, fordi den her Walk of Death, Howard Unruh, det bliver faktisk kendt som det første masseskyderi i USA's historie. Hvilket er lidt sjovt, fordi halvanden måned før, der var der et masseskyderi i Philadelphia, hvor 8 mennesker blev skudt. Men kan I gætte, hvad der var anderledes der? Tør vi sige det højt? Dead While Being Black, det er ikke helt det samme. Det er en sort mand, der skyder 7 sorte og 1 hvid, og så tæller det ikke. Nej. Lige præcis, så er det ikke med. Altså, og jeg dykkede lidt tilbage i fortiden. Altså, allerede i 1780 er der en, der hedder Barnett Davenport, der umotiveret slår en bedstefar, hans datter og barnebarnet ihjel, sætter ild på deres hus, så der dør 2 yderligere. Så det der med massemord, det er altså ikke noget, der første gang finder sted i 1949, vel? Men det er så er jeg ret god til det. Ja. Og så tænkte vi, nu har det været deprimerende, ikke? Jo. Så nu skal det være. Jeg skal lige, nej, lad os lige gøre det en lille smule bedre først. Fordi umiddelbart efter... Hvad? Umiddelbart efter det her, efter Howard Unruh, det bliver jo en kæmpe mediehistorie. Og i området, og i Philadelphia og i New Jersey, man begynder at aflevere skydevåben. Ja. Fordi det går op for folk, hey, prøv at høre, det kan faktisk godt være, det er farligt at have alle de her skydevåben hjemme. Og folk afleverer deres våben. Men er det ikke... Det er selvfølgelig heldigvis en trend, der fortsætter frem. Altså, det er ikke rigtigt, at det kun er en god mand med en pistol, der kan stoppe en ond mand med en pistol. Det er nemlig rigtigt. Så i 1949, der bliver der i alt begået 8.033 mord. Ikke kun skydevåben, men alle mord. I alt i USA. Altså skydevåbensmord ligger på sådan noget 840 eller sådan. Ja, det er omkring, ikke? I 1949. Vi har tallene for 2020. Ja. Og nu skal I lige huske på, der er lige nogle præmisser ved det her, fordi der er det, der hedder justified shootings. Kan vi grine lidt af det? Men det er for eksempel, hvis politiet skyder nogen. Ja, jeg kan godt se, hvorfor det er. Men altså, det her, det skal være civile, der dræber hinanden. Og selvmord tæller ikke med i statistikken. Og det er kun skydevåben. Det er kun skydevåben i USA 2020. Har vi et bud? Hvad var det, vi på? Vi skyder både over og under, vil jeg sige. I 2020 døde der 19.315 af skydevåben i USA.
Altså mor. Kun mor med skydevåben. Hvis vi tager selvmord med, så kommer vi over 40.000. Så der sker jo overhovedet ikke noget, når man har våbenæggende derhjemme. Til gengæld, altså, vi lavede jo det her show første gang i starten af februar. 1. februar, der havde der været 55 masseskyderier i USA i år. Nu har der været 84. Der dør 116 mennesker om dagen til skydevåben. Altså det, de kalder gun violence. Der dør 116 om dagen. Ja, USA. det er stadig USA. Altså de er over 5.000 i år indtil videre. Vi skal huske en ting. Ja. Nu spurgte vi, hvor mange og hvor lang tid, ikke? Ja. Hvor mange døde? Hvor mange nåede han dræbt, tror jeg? 13. Hvor lang tid, tror jeg, han var. Hvor lang tid tager det? 5 minutter? Ah, okay, ja, okay. Vi talte ham godt op. Det var ikke hans bedste dag. 20 sekunder per person. 20 sekunder per mor. Ja. Alt det, vi snakkede om her, ikke? Hvor han går fra skummeren til frisøren, Til han ligger i sengen derhjemme igen. til Harry-familien og tilbage til hans seng og går i seng igen. Det tager 12 minutter. Det er over 1 i minuttet. Så det er ret vildt, at den her historie ikke er større. Vi var glade for, at vi kunne finde en. Ja, som faktisk nærmest ingen kendte. Det var Howard Unruh. Det Så er han vist lagt i graven. Endeligt. Vi glemte en ting. Ja. Ja, vi glemte at opfordre jer til at tage billeder af os. Ja, for fanden. Fordi, Hvis I har taget nogle billeder her i dag, Og ja, så send dem, læg dem op meget gerne. send dem til os på Instagram, eller læg dem op og tag os. så I må Må I rigtig meget gerne gerne. tage jeres telefon Fordi frem. vi har faktisk ikke nogen, vi er ikke så avancerede, at vi har vores egen fotograf. Min mor, nej. Man må ikke bruge dem til at læse om andre ting. jeg elsker min mor, men hun er 74 og tog et billede af os. Og der var Mest en nakke. der var baghovedet af en person. Og fingre ind foran. Ja, præcis. Total klassiker. Og det var sødt af hende. Det var virkelig sødt af hende. Meget, meget pænt af hende. Og dine gymnasieelever, de tog nærmest kun billeder af dig. Jamen, faktisk, mine gymnasieelever tog billeder. Jeg spurgte dem også bagefter, må jeg få billederne? Jamen, det var på Snap, de er væk nu. Så det var det fedt at se. Tusind tak. Det var det. Tak fordi I har gjort det. Tusind tak, fordi vi var her i dag. Tak for jer. Det var fucking fornøjelse. Ja, og kom ned og sige hej, hvis I har lyst. Hvad siger vi? Vi tænker, vi går ud foran. Ja. Ja, vi kommer ud der. Vi skal bare lige aflevere nogle mikrofoner, for ellers så tror jeg, at vi bliver stoppet i døren. Så I må selvfølgelig godt gå over og se, om der er nogen fra Willa Jankovic, om han er færdig endnu. Det skal jeg ikke kunne sige. Okay. Er det så langt? Han bliver ved længe. Okay, shit, vi er lallende amatører, Christoffer. Det er ikke, Det ved jeg godt. Så, men vi ses derude, hvis nogen har lyst til at blive og sige hej. Så er vi der lige om lidt. Tusind tak for jer igen.